Ja, til glæde for de seere, som gerne vil have set Nicki Petersen i aktion på Dansk Grund i aften, og som end også til Brogstedts holdleder Nis Nielsen, så kan vi da fortælle, at Nicki Petersen, han gæsteoptræder i pausen her i forbindelse med denne her live-transmission fra Aarhus Speedway Center. Det er således, at når vi har pause her om en god times tid, måske halvanden, det kommer lidt an på, hvordan det løber stablen, jamen så har vi 10 minutter, 10 højdramatiske minutter fra situationen i det tyske Grand Prix i Berlin lørdag aften, hvor Nicki Petersen var i kambolage med den svenske tredobbelte verdensmester Toni Rickardsson. Det kan man altså glæde sig til i pausen. Men ellers så kan vi se på billederne, at der er masser af solskin, der er masser af mennesker i det vestjyske her på Aarhus Speedway Center. Medkommentator, som sædvanligt i hvert fald i de fleste sammenhænge i Speedway-transmissioner her på DK4, er assisterende landstræner Jakob Olsen. Velkommen til, Jakob. Tak skal du have. Jakob, lige for at ganske kort at røre ved det, vi skal se i pausen, så var det jo en opløftende aften trods alt i Berlin i lørdags. Jamen det er det, og uden tvivl, at alle vi danskere, som var dernede, jeg tror også mange danskere herhjemme, jamen vi har svævet lidt næsten helt op i skyerne efter det her skete, og det var noget af det bedste, der er sket for dansk speedway, og det beviser, at vi virkelig er på vej fremad. Man kan også se det her, altså der er godt med publikumstilstrømning her, hvor vi ser et billede af hjemmebaneholdet, altså Aarhus. Det er således, at Aarhus i aften kører i røde og blå hjelmfarver. Brogst kører i gule og hvid hjelmfarve, og tyske Güstrow, som vi også så i sidste uge i transmissionen fra Holsted, kører i grønne og sorte hjelmfarver. Her er det altså Aarhus hold, som lige bliver præsenteret som de sidste, og så skal vi ellers i gang med det første hit. For Aarhus stiller op med nummer 1 Frede Schødt, med nummer 2 Hans Clausen, med nummer 3 Kim Pedersen, nummer 4 Rune Holta, og så de to talenter, fremstormende Christian Lund og Steven Andersen med nummer 5 og nummer 6. Vi kan da også lige hurtigt tage Brogstes opstilling til denne match i aften. Med nummer 1 er det Gert Handberg, altså i hvid og gul. Nummer 2 er det Martin Greve. Nummer 3 Mirek Kowalik. Nummer 4 Tomasz Bajerski. Det var de to polske kører, som Nis Nielsen har været nødt til at udtage, i og med at han ikke kunne have hverken Hansen Andersen eller Nicki Petersen med i aften. Så er det nummer 5, Ulrik Østergaard, også et ung talent. Og så nummer 6, den polske kanadier, som vi kalder ham Chris Slabon. Güstrow stiller op med Mirko Wolter, Jörg Pingel, Piotr Schwist fra Polen, Robert Flies og Martin Mesche og Heiko Müller. Dem skal vi selvfølgelig nok præsentere efterhånden, som de kommer frem på banen. Men lad os også lige kaste et blik på stillingen, fordi som vi var inde på i introen, så er det jo således, at efter i aften, så har alle de 7 deltagende nationer i Danish Open Speedway League, så har de været ude og køre 3 gange. Vi kan se Holsted fører, de har kørt 3 løb, har nået 8 matchpoint. De point, der står imellem de 124, det er heatpointene. Det er altså det, man har samlet op i løbet af de 3 matcher af heatpoint. Nummer 2 er Slangerup, der har 7 point, har fået en god start i år. Nummer 3, Herning med 5 point. Nummer 4, Jødeborg ligeledes med 5 point. Men vi kan se, at Herning har en lille smule bedre heat-score. Så er det altså de 3 nederste hold, som vi skal se i aften. Nummer 5, 6 og 7. Brogst, der har samlet 4 point for 2 matcher. Det samme har Güstrow, 4 for 2 matcher. Og så hjemmebaneholdet Aarhus, der kun har fået 3 point i 2 matcher. Når løbet er slut i aften, så får det vindende hold jo 3 matchpoint. Nummer 2 får 2 point, og nummer 1 får 1 point. Og det tyder på, at der bliver sådan rimelig tæt i midten af feltet. Og vi kan se, at der er ved at blive lined op startmaster i aften. Det er Johnny Enghave, han står nede. Og porten til Ryttergården er også ved at blive gjort klar. For de interesserede, så kan vi jo fortælle, at nu da Rune Holta er med, og Rune Holta er i øvrigt den eneste kører med Grand Prix-status, som er med her i aften, så er det faktisk også Rune Holta, der har banerekorden. Den satte han sidste år her i Aarhus. Den er på 56,3 sekunder. For de seere, som så det tyske Grand Prix i Berlin, Friedrich Jahns stadion i tidligere Østberlin i lørdags, så vil de også ikke genkende til Güstrows nummer 1, Mirko Wolter, som deltog i det tyske Grand Prix på et wildcard, uden dog at få så meget ud af det. Det var den anden tyske wildcard-kører, Robert Barth, der fik lidt mere ud af denne her optræden. En anden profil, vi skal lægge mærke til, det er Güstrows nummer 3 i grøn hjelmfarve, polakken Piotr Schwist, der har et meget flot gennemsnit indtil videre i år på sin schema. Men vi er
ved at være klar til første heat, og der skal vi i rød hjelmfarve se Frede Schütz fra Ovtrup. Frede Schütz, som jo efterhånden er ved at være oppe i årene som kører, og også så småt ved at takke af, men kører i hvert fald den her sæson med. Det kan vi lige vende tilbage til, hvilke sæson eller hvilke fremtidsplaner Frede Schütz har. Men Frede Schütz i rød hjelmfarve på bane 1, så er det Gert Handberg på bane 2 for Brovst i hvid hjelmfarve. På bane 3 er det Hans Clausen i blå hjelmfarve for Ovtrup. Og nummer 4 på yderen i gul hjelmfarve er det Martin Greve. Det er altså et opgør mellem Ovtrup og Brovst. Det er jo således i de her treholdsmatcher, så er det ene holdene på banen med to, eller to af holdene er på banen med to kører, og så det ene hold har en pause af det her Gystrup, som altså ikke deltager i det her heat. Frede Schütz, Gert Handberg, Hans Clausen og Martin Greve, det lyder jo til en spændende cocktail allerede fra starten. Det kan godt gå hen og blive et rigtig godt heat. Det er jo tre i hvert fald meget erfarne danske kører, Frede Schütz, Hans Clausen og Gert Handberg, som kører for Brovst. Og det er jo nogen, der har kørt i en del år. Handberg sågar med en tredjeplads ved VM-finalen år tilbage i 92. Ja, der fik han bronze individuelt. Han har også været holdverdensmester to gange, nemlig i 1991 og 92. Så han havde altså nogle fede år dengang, Gert Handberg, men er altså stadigvæk med. Hans Clausen, der i blå hjelmfarve kører også for en polsk klub, Ostrov. Men nu gælder det her i Ovtrup. Og jeg tror, det er Hans Clausen, der får den bedste start. Det gør han også. Hans Clausen kommer bedst ud af første sving, efterfulgt af Frede Schütz. På tredjepladsen er det Gert Handberg, men det er Hans Clausen. Vi har jo sagt det før. Nu er han lige ved at blive taget af Frede Schütz. De ligger meget, meget tæt. Vi har sagt det før, Jakob. Hans Clausen viser jo egentlig mellem glimt af verdensklasse og fik også en kanon god start. Ja, Hans er jo kendt for at være en rigtig god starter, og han har altså kørt en omgang her på banen i Ovtrup og utrolig hurtigt rundt omkring banen her. Han har vundet en del U21 VM-kval runder her i sin tid, da han var U21-kører, så han er godt tilpas. Men det vi ser her, hvor der er en omgang tilbage, det er det, vi kalder pass speedway, og det er altså Frede Schütz i den røde hjelmfarve med ryg nummer 1, der ligesom skærmer af for Hans Clausen, og han får lov at køre, hvor han så prøver at holde Gert Handberg bag sig, og det ser ud til at lykkes meget godt. Det er der ingen tvivl om. Det holder hjem. Det bliver Hans Clausen og Gert Handberg, der starter med at give Ovtrup en 5-point-sejr, altså maksimum 3 point til Clausen for førstepladsen, 2 point til Frede Schütz for andenpladsen, og så blev det et enkelt point til Brovst, takket være den tredjeplads, som Gert Handberg kørte hjem. Altså en klar hjemmebanesejr. Lidt af det samme så vi jo i sidste uge i Holsted, men, og det gjorde jo tog lidt spændingen ud af matchen. Lad os man sige, for spændingens skyld kan det være, at det bliver lidt anderledes her. Men her ser vi tæt kørsel, og her ser vi starten igen i billedet, hvor det er Gert Handberg i hvid hjelmfarve. Ja, Gert kommer ikke rigtig fra start af det, og det kniver lidt for Brovskøren at komme imellem de to kører. Frede Schütz har jo selvfølgelig en del erfaring også fra den engelske professionelle tid, som kørende, hvor han kørte for Bellevue, og han ligger ind på inderbanen, og ligesom Hans Clausen kører godt op i banen der og skærmer af for ham. Og det er en flot dobbeltsejr, som Ovtrup kører hjem her. Så altså, det er noget, der giver noget. 5 point til hjemmeholdet, og kun et enkelt point til Brovst, og det er selvfølgelig en utrolig dejlig, varm start. Så absolut. I aftenens andet heat, der bliver det så et opgør mellem Brovst og tyske Güstrow. Og så kan vi jo så se, om Brovst kommer ud og får hævet lidt flere point, men det kan simpelthen blive vanskeligt nok for Brovst. Det er i hvert fald et hit med stor klasse. Her har vi på inderbanen i grøn hjelmfarve er det Mirko Volter, manden, der kørte på wildcard i det tyske Grand Prix for et par dage siden. Mirko Volter, altså på bane 1 i grøn hjelmfarve, så er det Mirek Kovalik fra Brovst i hvid hjelmfarve på bane 2. Så det er på bane 3 i sort hjelmfarve Jörg Pingel, som faktisk har et fantastisk godt gennemsnit og virkelig stærkt kørende tyske Jörg Pingel. Altså på bane 3 i sort hjelmfarve. Og så er det Thomas Bajerski fra Brovst i gul på bane 4. Ja, og her kan man jo netop se Brovsts hold, hvor de har to polakker på holdet, og det er jo dem, som går ind og erstatter Nicky Petersen blandt andet og Hans N. Andersen. Men altså, det er et to gode erstatningskort, Nis Nielsen har forholdet her på Brovst. Og her går starten. Jeg tror, det er Thomas Bajerski, der kommer på yderbanen, der kommer på bieren. Det er en fremragende starter, Thomas Bajerski. Ja, det er
fremragende kører dog. Og han har Kubalik til at bakke af. Nu skiftes de til at tage spidsen. Og det er altså Brogst, der får revancheret sig fra det lidt skidte første hit. Thomas Bajarski i spidsen foran Mirko Kovalik. Thomas Bajarski der er jo tune, der en dansk tuner har han, Finn Rune Jensen, som også er Hans N. Andersen og Nicky Petersens tuner. Og det ser ud til at gå meget godt. Vi kan blandt andet sige også, at Thomas Bajarski kører i den polske liga. Men altså her i dag i Aarhus har set ud til at blive en dobbeltsejr til Brogst. Altså Brogsts to polakker. Thomas Bajarski foran Mirko Kovalik, og så blev det et enkelt point til Mirko Wolter fra Gystrup. Og så var det 0 til Jørg Pingel, og Jørg Pingel havde jeg jo ellers travlt med at lancere som en virkelig fremragende kører. Det er han også under normale omstændigheder, men han kom ikke rigtig med i starten, som vi ser her. Nej, han fik en utrolig dårlig start, og det kan være, vi kan se i starten fra en anden vinkel, for jeg lod mærke til heroppe fra kommentatorboksen, at han faktisk ikke holder stille. Han prøver på at rulle starten lidt, og det snyder ham en del, og det kan altså godt snyde, hvis man prøver på at lave en 20-start. Men altså i flot stil, der prøv at se Bajarski, hvor han lige kigger ind til venstre, og der er ingen tvivl om, at de to polakker, som selvfølgelig har rejst sammen op her nede på Polen af, og skulle køre den her match, kender hinanden utrolig godt. Og de kører et flot par speedway heat der. Det er han, Thomas Bajarski. Faktisk en utrolig flot stil af. Han er meget, meget høj og stor fyr, faktisk er en speedway kører være, men sidder fint på cyklen. Vi har faktisk et lille interview med Thomas Bajarski, som vi lavede inden aftenens match går i gang, og den kan vi jo se, om vi kan få tid til at kigge på lidt, fordi han er en af de polske kører, som taler udmærket engelsk og gerne vil sige noget om, hvad han synes om forholdene her i Danish Open Speedway League. Det vender vi tilbage til på et passende tidspunkt. Men altså heat sejr til Thomas Bajarski. I dagens heat nummer 3, der står opgøret mellem Gystrup og Outrup, og der skal vi for Gystrup se Piotr Swist, en af de mest erfarne polske kører, der virkelig har været tæt ved at ramme verdenstoppen flere gange, dog uden den helt store succes, men Piotr Swist på inderbanen i blå hjelmfarve, så er det en anden erfaren herre her fra Outrup, undskyld, Piotr Swist naturligvis i grøn hjelmfarve, og så er det Kim Pedersen fra Outrup på bane 2 i rød. Det er Robert Flis fra Gystrup i sort på bane 3. Og så norske Rune Holter, vinderen af det sidste Tom Skuldbar-løb, der overhovedet blev kørt. Sidste år det blev Rune Holters store internationale gennembrud nede på Vojens Speedway-stadion. Senere sikrede han sig i Arbensberg i Tyskland Grand Prix-status, men han havde skidt Grand Prix i lørdags. Han havde motorproblemer og kom ikke med i hovedrunden, gjorde han ikke Rune Holta. Han er også opsat på at gøre noget her for Outrup, hvor han jo føler sig rigtig godt hjemme og godt tilpas. I billedet Kim Pedersen fra Outrup. Også en erfaren herre, som kan gøre mange ting. Og her Piotr Swist. Og det ser ud til at være Swist, der får den bedste start. En ren start fra bane 1, Piotr Swist. Men han har Rune Holta lige bagefter, så det kan blive et drabligt opgør mellem Piotr Swist og Rune Holta. Ja, så er det faktisk flot, at Kim Pedersen er, ligger på en tredje plads, og det er faktisk slet ikke så tosset foran polakken. Piotr Swist i spidsen foran Rune Holta, så har vi på tredje pladsen Kim Pedersen, og så Robert Fies på fjerde pladsen, og Rune Holta må naturligvis forsøge, om han kan komme op og forbi Piotr Swist her. Forsøger han på yderen, Rune Holta forsøger at gå til angreb på Piotr Swist. Ja, han er oppe at stå på bremsen der, og der er en omgang tilbage, hvor han prøver meget hårdt. Piotr Swist er lidt oppe i banen og lukker ham af. Nu prøver Rune Holta at gå helt op i banen, men tager en del fart. Jeg Holta tror, det bliver svært at nå. Ja, det bliver svært, og så skal han måske prøve en gang til, men så afstanden for stor. Det bliver en hitsejr til 3 point til Piotr Swist, og så blev det 2 point til Rune Holta. Et enkelt point blev det til Kim Pedersen. Lige se, det var Kim Pedersen, ja. Vi blev helt opvist af den her stemning, og så Robert Flis fik altså 0 point, og Robert Flis, han triller faktisk først i mål nu. Her ser vi igen Piotr Swists fine start. Ja, her er der ingen tvivl om, at Swist har en fordel lige at starte inde på inderbanen. Rune Holta laver en rimelig start ude for yderbanen, men vi har selvfølgelig set ham lave bedre starter. Men der er han Swisty, eller Twisty, som de kalder ham. Kigger allerede lige lidt til højre, der laver en perfekt start. Farvel, gutter. Nu er jeg kørt i hvert fald. Rune Holta prøver lidt ude på yderbanen der og gå rundt om, men det er simpelthen ikke nok. Men jeg synes faktisk, Kim Pedersen der, danskeren,
kører et fantastisk flot heat og laver et point der. Det er jo klart, når det er to kører for hver hold på banen ad gangen, så deler han pointene her imellem Brogst og Gøstrup. Det er utrolig vigtigt, og det er godt heat, han kører der. Og det er jo lige præcis det, som vi kan lide at se, det her spændingsmoment og et meget, meget flot kørt heat her af den unge, eller ikke unge, det kan man jo ikke sige, jeg skulle nærmest til at sige meget lette Piotr Schwist. Lad os prøve at vende smut ned til Marie i Ryttergården, hvor jeg tror, hun har Hans Clausen ved sin side. Hans Clausen, du er en erfaren herre inden for de her kredse. Du har haft nogle lidt svingende præstationer i din karriere. Er det her stilen? Ja, det håber jeg da. Som sagt, du ser, jeg er lidt svingende, men det er jo nok også indimellem. Men vi prøver at gøre vores bedste. Så må vi håbe, det slår til. Du fik en meget, meget fin start i dag. Er du selv tilfreds? Ja, jeg tror nok, jeg var lidt heldig der. Men vi kørte da en 5 meter ind, så det var da egentlig rimelig godt. Så ledes altså Hans Clausen. Ja, altså det nu det, som han siger, Hans, det er jo, at når man kører, det er jo lidt speedway fagspor, når man siger det. Vi kører den 5 meter ind. Og det siger man jo gerne, en 5 meter, jamen det er jo en dobbelt sejr. Det er jo fordi, at man laver 5 point hjemmeholdet, ikke? Så det kan jo godt være lidt svært at forstå en gang mellem, når man siger 5-1 eller 4-2, men det er jo altså pointene, som køres frem, ikke? Men Hans Clausen har været med en del år, og ingen tvivl om, en af de bedste danske kører, vi har på en amatørplan, halvprofessionel, kan man sige. Det er jo et nyt initiativ, det her, den her Danish Open Speedway League med deltagelse af svenske Göteborg og tyske Güstrup. Og før matchen den gik i gang, der fik vi en kort snak med den tyske holdleder Torsten Jørn fra Güstrup for at høre, hvad tyskerne egentlig får ud af at køre med her i Danmark. Torsten Jørn, wie finden Sie diese neue dänische Initiative der Danish Open Speedway League? Ja, wir begrüßen diese Initiative sehr, weil das sportliche Niveau deutlich höher ist als in der deutschen Liga. In der deutschen Liga haben wir nur wenige Rennen bekommen, deshalb ist die Qualität der deutschen Fahrer auch nicht so hoch gewesen. Deshalb haben wir das sehr begrüßt und nehmen hier gerne dran teil. Und wie wir gesehen haben, in den ersten Rennen ist das sportliche Niveau auch sehr hoch. Ist die ökonomische Grundlage in Ordnung für eine deutsche Mannschaft hier in Dänemark zu fahren? Für uns als Club schon. Also es gibt andere deutsche Clubs, die haben finanziell größere Schwierigkeiten, aber wir haben immer sehr großen Publikumszuspruch, einigermaßen Sponsoren. Von daher ist es ganz gut für uns, die Situation. Jetzt in dieser Runde hier gibt es, um die Finale zu erreichen, um die drei Beste zu werden. Ja. Ist das möglich für Güstrup? Ja, ich denke, heute stehen unsere Chancen ganz gut. Also ich denke, die Teams sind heute sehr ausgeglichen besetzt und ich denke, dass für jeden die Chancen offen sind. Det, som Torsten Jørn han siger her, det er, at niveauet i Tyskland og den tyske liga slet ikke er så højt som i den danske liga. Derfor er det attraktivt for et hold som Güstrup at køre i Danish Speedway Open. Og så fortalte han også, at der var lige ved at få en skrubtus i halsen, så fortalte han jo også, at det er ganske få klubber i Tyskland, som har en rigtig god, fornuftig og stærk økonomi. Og dem, der har det, som for eksempel Güstrup, de har det i kraft af et stort hjemmebanepublikum. Og det har også vist sig, da man kørte det første løb i den her liga i Güstrup, så var der 3.500 mennesker, ganske pænt antal til tysk. Og i øvrigt i næste uge kan seerne jo her selv følge med, fordi der sender vi netop fra Güstrup, og hvor vejret er blevet varmere og bedre, så skal det nok blive et publikumstilstrømning til den hæderkronede tyske klub i det gamle Østtyskland nord for Berlin. Torsten Jørn mente også, at det var absolut muligt for Güstrup at komme i finalen. Det er således de tre bedste af de 7 hold, der dyster i Danish Open Speedway League, kører 3 finalerunder. De 3 bedste skal altså kvalificere sig til finalen. Lad os prøve at se på stillingen, hvis vi har den klar for aftenens løb. Aftenens første 3 hits indtil videre. Aartrup har lagt sig i spidsen med 8 point. Brogst lige hælende med 6 point. Og Güstrup 4 point. Og det er altså efter kun 3 ud af de i alt 18 heat, som skal køres i aften her i Aarhus. Og dommeren har nu sat 2-minutters-reglen i gang, således at vi skal til at i gang med det fjerde heat. Og det fjerde heat er et såkaldt reserve-heat. Det er de kører, som ikke kommer ud og kører så meget, medmindre de bliver sat ind på et senere tidspunkt, som skal ud at køre, og det er først et opgør mellem Güstrup og Aartrup.
Fra Gystrup skal vi i blå hjelm, i surbrød, i grøn hjelmfarve på bane 1 se Martin Mesche. Så er det på bane 2 Christian Lund fra Aarhus. På bane 3 Heiko Møller fra Gystrup i sort hjelmfarve. Og på bane 4 Steven Andersen fra Aarhus i blå hjelmfarve. Især Christian Lund og Steven Andersen, altså rød og blå, dem holder du jo godt øje med, Jakob, fordi de er med i din og Erik Gunnarsens talenttrup. De er med i det, vi kalder talentudvikling, og Christian Lund skal netop inden længe den 19. maj køre semifinal og nordisk finale til Europamesterskaberne for køre under 19. Så det er klart, at det er vigtigt for ham at få så meget køreerfaring som overhovedet muligt, og der er det jo rigtig godt for de to knægte her at komme med i sådan nogle løb som det her. Og den semifinale, den foregår i Motala i Sverige. Og så kan man så håbe, at de senere kvalificerer sig, eller der kvalificerer sig til den senere finale i Pardubice i Tjekkiet. Christian Lund og Steven Andersen altså i blå, og eller Christian Lund i rød og Steven Andersen i blå hjelmfarve. Martin Mesche i grøn og Heiko Müller i sort. Her er det Martin Mesche på bane 1. Og lige ved at høre en 20-start, det var Heiko Müller. En rigtig dårlig start. Ja, i hvert fald dommeren har valgt, at det skal være en omstart, og det kan enten være en udelukkelse. Og det lyder til, vi får i hvert fald at vide fra speakeren, at Heiko Müller bliver udelukket. Heiko Müller rammer simpelthen startstregen. Her kan vi se situationen igen. Og selvom han ikke springer startsnoren, så er det nok til at bringe så meget forvirring hos de andre kører, at han... Det er sådan, at bare berøringen af startsnoren er nok til en udelukkelse. Man kan se, hvis vi ser det endnu en gang, at han faktisk prøver på at undgå det ved at dreje hans styr, men han er altså i drift og på vej fremad, så han må på en eller anden måde i hvert fald have berørt startsnoren, og det resulterer så i, at han bliver udelukket, og vi får så en omstart med kun tre kører. Og det er jo skidt for Thorsten Jørn, som vi så før. Ja, han prøver, han gør virkelig, hvad han kan, og han smider jo også sin start væk og prøver at komme op. Men skidt for Thorsten Jørn. Vi så netop på stillingen, at Gystrup forløb har samlet 4 point. Der går nok lang vej endnu, men det er jo ikke den her måde, man skal tabe pointene på. Han holder fortsat ude på banen, så jeg ved ikke, om han har regnet med, om dommeren putter ham ind en gang til, men må vi se, han... Det kan være, det er ligesom i Grand Prix'erne, hvor der er en telefon, hvor man kan ringe en hotline op til dommeren og så bede om pardon. Men jeg tror altså ikke, der er nogen pardon for Heiko Müller i den her situation. Vi har altså Martin Mesche på bane 1 i grønt, Christian Lund på bane 2 i rød og Steven Andersen på bane 4 i blå. Jo, han har fået lov at starte alligevel. Vi fik at vide, at der var en udelukkelse på vej, men der er sket et eller andet. Og Heiko Müller er altså med til omstarten. Udmærket. Alle 4 mand på plads under ledelse af startmaster Johnny Enghave. Nej, altså for mig ser det ud til, at han er stadigvæk er udelukket. Ja, nu er der forvirring hernede. Det har du fuldstændig ret i, Jakob. Der er nogle af de andre kører, der begynder at stille spørgsmålstegn okay. Til, hvorfor at han er med. Men han er altså med, og her går starten. Heiko Müller i sort hjelmfarve får altså lov at køre. Ja, altså ej, nu sker der noget tilfredse, og det må vi nok sige, så... Nu sker der et eller andet. Det ligner fuldstændig anarki hernede. Nu er der altså virkelig forvirring på. Det er sådan, at hvis du berører startsnoren efter de har lavet en ny regel her, det er, at de så skal holde tilbage lidt længere tilbage. På banen, og så skal de holde med foden eller med cyklen på fodhvileren, ligesom de har her, og så skal de have venstre hånd op på hjelmen. Så det vil sige, at det er et slags handicap, de starter med, så de skal altså holde ned længere nede bagved. Og vi kunne se Martin Mesche i grøn hjelmfarve var nede for at forklare, hvad det var, der kunne ske. Ja. Han vil selvfølgelig gerne have sin holdkammerat med. Han får altså en handicapstraf. Det er en ny lov, som der har været lidt tvivl om fortolkningen her. Men nu kommer han altså med frem en gang til. Så ja, det må vi sige, det er en lille smule uklart, den her situation. Og der kommer Steven Andersen absolut slet ikke med. Det gør til gengæld Christian Lund.
Christian Lund i spidsen foran Martin Mesche, Heiko Müller på tredjepladsen og Steven Andersen, som jeg tror nærmest i protest nægtede at starte. Det var også Steven Andersen, der klagede lidt over, hvorfor Heiko Müller skal med. Og det er fremragende det der. Jeg synes, vi skal i hvert fald fokusere her på Christian Lund, som laver en fremragende start der. Det er utroligt godt kørt. Jeg har haft inden for den sidste uge, har vi haft to træningssamlinger. Det er Gunnarsen og jeg. Og talentudviklingstræner Jan Jakobsen, hvor vi har trænet en hel del med Christian, hvor han har set lidt urolig med hans højre ben, men det ser ud til at fungere utrolig godt i dag, og det var en rigtig god start, han laver. Så det er gode tegn, og det er dejligt at se, at han laver så flot en start. Steven Andersen ned bagved nu er rent faktisk kørt sig op på en tredjeplads. Ja, det er fremragende af Steven Andersen, for han var godt nok langt bagefter. Her bliver det 3 point til Christian Lund, 2 point til Martin Mesche, så et enkelt point til Steven Andersen og 0 point til Heiko Müller. Så kan man sige, at retfærdigheden skete fyldest, at Heiko Müller ikke fik point i denne her situation. Men noget af en overraskelse vending af Steven Andersen. Han var så utrolig langt bagud. Her kan vi se i starten, Steven Andersen yderst i blå hjelmfarve kommer slet ikke med. Ja, han er i hvert fald meget ukoncentreret der, men man kan sige, at de andre tre kører var klar, og der skulle han måske nok lige have været lidt mere op på dukkerne, Steven Andersen. Men her ser vi starten, og det er Christian Lund der, som starter på bane 2 med ryg nummer 5 i den røde hjelmfarve. Og Christian laver en rigtig fin start og kører faktisk lige op og markerer ned i første sving, og så ellers derfra er han kørt og kører et utroligt flot hit. Og her ser vi netop Christian Lund. Her ser vi ham med hans venstre ben. Det balancerer meget, meget fint i luften der, og så sætter han foden op på den fodhvil, og op ad langsiden. Fin kontrol og godt kørt. Han er meget ambitiøs og professionel knægt, der gerne vil noget med hans sport. Her i billedet, der har vi Thomas Bajarski, der altså stiller op for Brovst. Han kommer fra Torun i Polen, men kører for Brovst ved denne her lejlighed. Og det gør han, fordi at i aftenens femte hit er det netop et opgør mellem Brovst og Aartrup. Og det kan simpelthen godt blive et spændende opgør. Brovst har på inderbanen i hvid hjelmfarve Mirke Kovalik, så har de Frede Schødt for Aartrup på bane 2 i rød hjelmfarve, på bane 3 Thomas Bajarski i gul, og på bane 4 Hans Clausen i rød. Og så skal jeg selvfølgelig sige, at det er blå hjelmfarve Hans Clausen. Her er billedet til Mirke Kovalik og i gult Thomas Bajarski. I rød hjelmfarve Frede Schødt. Frede Schødt, som vi også så i aftenens første heat, hvor han lavede en anden plads. Ham og Hans Clausen lavede fornem parkkørsel. Spørgsmålet er, om de kan gentage det mod Kovalik og Bajarski, denne polske duo, som er sendt ud af Nis Nielsen. Og her går starten en lidt svingende start, men jeg tror, det er... det var Frederik Sødt, der var lige ved at blive klemt her, men det bliver... Det bliver Thomas Bajarski, som kommer bedst fra start. Frederik Sødt misser faktisk starten på samme måde lidt, eller Steven Andersen der. Han er ikke 100% klar i det, at det grønne lys kommer på, og kommer ikke helt med fra start af. Og de to gutter, som tog dobbeltsejr i første hit, altså Frederik Schødt og Hans Clausen, de er altså sat tilbage nu her af Mirke Kovalik og Thomas Bajarski, der kører fin holdkørsel. Frederik Schødt prøver naturligvis at komme tættere på. Ja, Thomas Bajarski der, som netop kører for Torun, som blev været inde på tidligere også, for den tidligere verdensmester Tony Rickardsen kører for. Men det er utrolig flot parkkørsel, de kører der, og Frederik Schødt og Hans Clausen har altså ikke ret meget at gøre, hvordan de går ind i det sidste sving her. Ser det ud til at blive en dobbeltsejr, altså 5 point til Brovst. Ja, det bliver 3 point til Mirke Kovalik, så er det 2 point til Thomas Bajarski, så var det et enkelt point til Frederik Schødt og 0 point til Hans Clausen. Og det gør jo da i hvert fald, at der kommer mere spænding på, mere tæt kørsel. Ja, her ser vi starten her. Frederik Schødt der. Thomas Bajarski i den gule hjelmfarve slinger utrolig meget ned til første sving, og det gør, at Frederik Schødt, selvom han ikke lige slipper hurtigt nok, får lov at presse sig igennem,
Bajetski kører Hans Clausen langt op i banen, og så kigger han ind en gang, og så er hans holdkammerat, det er altså fra Brovst, polakken Kowalnik, han laver et rigtig godt første sving der, og gør faktisk plads til Thomas Bajetski op ad langsiden, hvor han så kan få lov at køre rundt om ham. Hvad er det, der sker med Frederik Schødt her? Det, ja, men altså, hvis vi ser starten efter, for mig at se, at han ikke 100% koncentreret og klar i det startøjeblik, fordi man skal være utrolig fokuseret. Lige så snart den grønne lampe den tændes, jamen så er det dommeren, som ligesom bestemmer, hvornår startsnoren skal gå. Og har man ikke det rigtige omdrejning på maskinen, i den grønne lampe tændes, jamen så er det altså et problem at lave en god start. Men altså det, vi ser her, det var utrolig flot parkkørsel. Og hele fidusen ved at køre parkkørsel, det er, som vi ser her, det er ham, som ligger i front. Det skal altid være ham, der er på yderbanen. Fordi er det ham, som er på inderbanen, når man kører parkspeedo, der går først ind i svingen, så har han lidt større hastighed ind i svingen. Og i og med, at der er længere rundt på yderbanen, så kommer man ud af rytmen med parkspeedway. Så det er meget, meget vigtigt, at når man kører par, at ham, som kører på yderbanen, går først ind i svingen, som vi så her i det heat her. Utrolig flot kørt. Og med de ord fra assisterende landstræner Jakob Olsen er vi klar til aftenens 6. hit, hvor vi i hvid hjelmfarve på bane 1 skal møde Gert Handberg. Han skal op mod Piotr Swist på bane 2 i grøn hjelmfarve. Så er det Martin Greve på bane 3 i gul hjelmfarve og Robert Flis på bane 4 i sort hjelmfarve. Altså et opgør mellem Brovst og Gystrup. Og her kan det blive en spændende duel mellem Gert Handberg og Piotr Swist, kan man forestille sig. Men selvfølgelig Greve og Flis har også noget at skulle have sagt i det her heat. Men det ligger til et opgør mellem grøn og hvid. Robert Flis ud fra bane 4 af en sort hjelmfarve laver en perfekt start. Kanon start for Robert Flis. Han har lagt sig i spidsen og gjort mine ord til skammen. På anden pladsen er det Gert Handberg. På tredje pladsen Martin Greve. Og så er det Piotr Swist nede på fjerde pladsen. Ja, og Gert Handberg hænger godt i. Men Robert Flis der kigger over sin højre skulder, og der er Gert Handberg på en anden plads i den hvide hjelmfarve for Brovst. To omgang igen. Og det vil sige, at det er igen et hit, hvor parformationen ikke lykkedes, og det er jo selvfølgelig godt for os og godt for spændingen, at der bliver delt point ud til højre og venstre. Men altså Robert Flis i spidsen. Ja, og der presses godt faktisk ned på sidste pladsen af Peter Swist, som kører der i den grønne hjelmfarve for Gystrup og prøver en hård kamp med Martin Greve, men Greve hænger godt i og skal have et enkelt point med hjem til Brovst. Greve er snu nok til at klare det. Det bliver 3 point til Robert Flis. Så var det 2 point til Gert Handberg, et enkelt point til Martin Greve og 0 point til Piotr Swist. Robert Flis, altså heatvinder her, går starten igen, og der kan vi se den fantastiske start, som Robert Flis laver. Ja, han får den i hvert fald sendt afsted ude fra yderbanen her, der, fordi jeg følte, at Gert Handberg lavede en god start på inderbanen, men det var langt fra lige så god en start som ryg nummer 4 her, Robert Flis, som kører for Gystrup. Her ser vi starten endnu en gang. Greve, Martin Greve i den gule hjelmfarve og Peter Swist kommer ikke rigtig med fra start af. Det er altså Gert Handberg og Robert Flis, som laver den bedste start. Og der kommer Handberg lidt ud foran Martin Greve. Men Martin Greve kører faktisk utrolig flot hit der og holder Peter Swist bag sig. Lige inden at vi gik i gang med det her Speedway-stævne, så havde vi en snak med en af de polske kører, nemlig Tomasz Bajewski fra Brovst, og det kan vi da lige prøve at se, hvordan han synes om at køre her i Danmark. Tomasz Bajewski, you are driving here in the Danish Open Speedway League. Do you like this league? Yeah, it's okay. It's a very hard league. I think so is the second league after Polish hard league, yeah. Why is it hard? Is it because the Danish riders are good, or is it because there are many riders from other countries? Yes, many riders from other countries, and in Denmark the same, many good riders. And the track is short, and everybody have good, you know, technique for race, and I think so it's very hard Danish league. You were driving last year also in Denmark for Holstebro, who's now closed. What is the difference between Holstebro and Brovst? I don't know, maybe a little bit better is organization in Brovst. Thank you. Thank you.
Så vidt altså Thomas Bajerski, som er meget tilfreds med at køre i den danske liga. Han anser den her Danish Open Speedway League lidt det samme som Thorsten Jørgen sagde. Det er en meget, meget stærk liga at køre i. Både fordi, at de danske kører har et meget højt teknisk niveau, men også fordi, der er så mange udlændinge, der kører her. Man får altså en masse international rutine af at køre i den her. Thomas Bajerski var også inde på til sidst, at han sidste år kørt for Holstebro, som nu er lukket. Han er meget glad for at være kommet til Aarhus, fordi organisationen er bedre. Og det, der også er med de polske kører, det er sådan i dag, at ligaen i Polen er faktisk ved at være nationalsport. Den er på samme niveau, som fodbold er. Fodbold og speedway er det største, og det vil sige, at mange af polakkerne, jamen, de er altså fuldtids professionelle, og derfor vil de gerne køre de andre ligaer også. Så er det sagt. Og med de ord, så skal vi smutte ned i Ryttergården, fordi jeg ved, at vores reporter Marie Arndt har arbejdet lidt på at forklare den lidt underlige situation, vi havde med Heiko Müller lige før. Værsgo, Marie. Henrik Rasmussen, vi så, hvordan i fjerde heat under lidt forvirring, at Steven Andersen, han starter med hånden på hjelmen. Hvordan kan det være? Det er fordi, man har indført en regel i den her nye Interliga, at man starter med et handicap, i stedet for at man normalt bare bliver lukket ud, når man har rørt starttaben. Så starter man et handicap ved, at man sætter hånden på hjelmen og vipper cyklen op. Når snoren går, så må han så selv foretage starten. Det er selvfølgelig fordi, de ser pæne ud, der er seks mand på banen hele tiden. Men altså, er det så i et ordinært heat, hvor en springer snoren for eksempel, så må man sætte en anden reserve ind, så må man ikke sætte den samme ind der. Så det ser godt ud, at der hele tiden er seks mand på banen. Nu siger du seks mand på banen. Jeg kan kun se fire. Hvad siger du? Nu siger du seks mand på banen. Jeg kan kun se fire. Det er rigtigt. Det var en fejl. Det er fire forvirring, så er det altså kun fire. Ja, det er hektisk nogle gange, og lidt forvirring selvfølgelig er der fire på banen, men det er rigtigt, der er tre hold, og de har forskellige hjemmefarver og så videre. Det er nogle gange lidt vanskeligt at holde styr på. Jeg skal også korrigere mig selv lidt, fordi jeg troede i første omgang, skal være ærligt sagt, at det var Heiko Müller, der var tæt på startsnoren, men det viser sig åbenbart at have været Steven Andersen, eller? Altså for mig at se, så er det meget tydeligt, at det var i hvert fald Heiko Müller, som drejede på styret og var tæt på at køre i. Men i det, Steven Andersen holder utroligt tæt på barrieren her, er det lidt svært for os at se. Og det har så været derfor, som jeg var inde på tidligere, at han ikke var helt klar. Og det er selvfølgelig, så Steven Andersen, dommeren, har ligesom valgt at skulle holde på den måde, som vi lige har fået fortalt. Så har vi fået det på plads, og her er stillingen efter 6 heat. Aarhus i spidsen med 14, men Aarhus lige efter med 13, og Gystrof med 9. Alt er stadigvæk helt, helt åbent på denne her Speedway onsdag Danish Open Speedway League fra Aarhus Speedway Center i Vestjylland. Hvor vi skal til aftenens syvende heat, der skal vi møde Kim Pedersen. Det er et heat mellem Aarhus og Gystrof. Vi skal møde Kim Pedersen i rød hjelmfarve på bane 1. Så er det Mirko Volter fra Gystrof på bane 2. Og Mirko Volter kører i grøn hjelmfarve. På bane 3 i blå hjelmfarve er det Rune Holta. Og på bane 4 i sort hjelmfarve er det Jørg Pingel. Og så må vi håbe, at Jørg Pingel kan gøre det bedre. Han er faktisk på ranglisten en af de højst rangerede for tiden, men han fik altså en skidt start i sin første optræden her på Aarhus Speedway Center. Kim Pedersen i rød kommer lidt sent ind, men stadigvæk inden for dommer Niels Munks 2-minutters regel, og altså klar til start. I billedet Mirko Volter, Grand Prix-deltager i lørdags i Berlin. Men han får nok ikke et wildcard til det næste Grand Prix den 9. juli i Cardiff, det britiske Grand Prix. Den tid, den sov, her går syvende heat. Ja, det er en fremragende start, der er Kim Pedersen, som har lagt sig over den styrt. Kim Pedersen havde lagt sig i start samtidig, eller i spidsen, så styrter Jørg Pingel, og jeg tror, heatet bliver stoppet. Det er det også, der er tændt for de røde klapper. Ja, det røde lys, og Jørg Pingel. Ja, og lad os prøve at se situationen igen. Jørg Pingel kan i hvert fald sige med det samme, er oppe og stå igen, så der er ikke sket noget alvorligt. Her ser vi starten. Kim Pedersen i en rød hjelmfarve for Aarhus laver en utrolig god start. Og Kim er jo kendt for at simpelthen at kan gå ud og banke de bedste ind imellem, og det han kan simpelthen sætte sig sådan op. Kim, og især herude i Aarhus kører han utrolig stærk. Rune Holta er godt op i banen og fejrer måske køren lidt af. Giver ham en lille puff, men efter hvad jeg kan høre fra dommertårnet af, så er det altså den sorte hjelmfarve, altså Jørgen Pingel, som er udelukket her. Og ja. Nej, det ser også ud som om, at Rune Holta holder sin linje nogenlunde. Det gør han også, og man kan sige, at han er næsten, som I kan se, der er en hel cykellængde foran.
Og Pingel, jamen han lukker af for gasset, og så ryger han ned. Han kan se, at der ikke er plads. Han skulle nok have lukket af lidt før, han kunne se, at Holta var godt forbi ham. Så det synes jeg personligt er den korrekte. Han er hård ved ham. Ingen tvivl om det. Og nu er en glidetur, han får ude ja. I barrieren. Så er der også lidt til sponsorerne her. Ja, altså, Jørg Pingel har haft en skidt aften indtil videre. Har altså ikke scoret på en af de to første starter, han har haft her på Aarhus Speedway Center. Det er et hårdt game, og der er ingen tvivl om, at Rune Holta er jo presset en smule. Nu er han jo hjemmebanemand her og blev nummer to i hans første heat. Og han kører selvfølgelig hver heat for at vinde det. Og han for mig at se var ikke helt 100% i det første heat. Han i den her heat lavede han heller ikke allerbedste start. Han er ikke kendt for at lave nogle gode starter. Så nu har Aarhus altså virkelig gode kort på hånden. De har to stærke kører, en meget stærk kørende Kim Pedersen, en Grand Prix-kører i Rune Holta på bane 3, op mod stakkels Mirko Volta, som alene skal ud og forsvare Gystrups farver i denne her situation. Rune Holta, som netop en del år er blevet ligesom prøvet på at komme til England af de engelske klubber. Der er mange klubber, der har været sultne efter for ham, men han har hele tiden sagt nej og har ment, at køre den danske og svenske og polske liga, det har været nok for ham for ligesom at blive world class kører, og det er han altså kommet med i Grand Prix-systemet nu, og her kan man så se over, om det er nok, at han ikke deltager i den engelske liga. Ja, hvad kan Mirko Volta gøre i grøn hjelmfarve? Han har to frygtindgydende Aarhus-kører imod sig. Og de får begge to en kanonstart. Mirko Volta kommer slet ikke med. Det er Rune Holta og Kim Pedersen. Kim Pedersen holder spidsen, og de har allerede nu sat Mirko Volta af. A og A, det er måske så meget sagt. Mirko Volta har en 5-6-7 meter op, men det er Rune Holta i blå, ja, og Kim Pedersen i rød. Det er fremragende kørt af Kim Pedersen, det her. Hvis han kan holde den her hjem, så er det rigtig flot, og det er altså meget, meget vigtigt point for Aarhus, det her. Aarhus, som ligger meget, meget tæt med Aarhus, som vi kunne se på pointstillingen for lidt siden. Kan det altså blive noget af en gyser mellem de to hold? Det kan jeg det helt bestemt, og jeg mener på, som jeg har set i tidligere heat, det er det altså, at Aarhus har en meget, meget, meget stærk pols-makkerpar i Kovalik og Thomas Bajetski, så der skal meget til, og sådan en kører som Gert Handberg, som kører for Aarhus, har ikke rigtig fået gang i det endnu. Så det er vigtigt for Aarhus at få en dobbeltsejr, 5 point her. Og der var ingen problemer. En stejlende Rune Holta hen over målstregen og 3 point. 2 point til Kim Pedersen. Det giver samlet 5 point til Aarhus i denne her situation. Og så blev det et enkelt point til Mirko Volta. Det fik han jo nærmest gratis, da Jørg Pingel blev udelukket fra omstarten. Flot dobbeltsejr til Aarhus. Måske på en lidt billig baggrund. Det er svært en mand at stille op mod to i en holdkørsel, kan man sige. Eller parkørsel. Ja, man kan så sige, at de havde jo også starten tidligere, hvor de var foran, inden Pingel han røg af. Men jeg må endnu en gang nok sige, at det er flot kørt af Kim Pedersen, det der. Selvom der kun var én kører. Og Marco Voltner, der, han er jo altså ikke hvem som helst, når man får et wildcard til Grand Prix, så kan man altså godt finde ud af at køre rundt. Han har et CMA på 5,16 i øjeblikket. Det er et calculated match point average. Det er altså hans køregennemsnit, som han har i øjeblikket. Mirko Volta her i billedet. Kim Pedersen og her altså Rune Holta, som jo har fået gudestatus efterhånden i Norge. Virkelig slået igennem også i den norske almindelige nordmands bevidsthed. Lidt som Ole Olsen for 30 år siden i Danmark, da han fik Grand Prix-status efter hans store gennembrud sidste år. Rune Holta, ham får vi se mere til i aften. Ingen tvivl om det. I heat nummer 8, der skal vi så møde Steven Andersen igen. Denne gang er han på inderbanen i blå hjelmfarve. Med sig på bane 2 har han i hvid hjelmfarve Ulrik Østergaard fra Brogst. Steven Andersen stiller op for Aarhus. Så er det Aarhus Christian Lund på bane 3 i rød. Og så skal vi for første gang i aften se Chris Slaburn, der sidste år var i U21, eller for 2 år siden var i U21 VM-finalen i Vojens. Vojens Speedway Center dog uden at blive U21 verdensmester, men alligevel stærkt kørende, denne polske kører med kanadisk afstamning. Og jeg tror faktisk, han får en god start, Chris Slaburn, uden for bane nummer 4.
gul hjelmfarve, mine damer og herrer. Chris Slaven i spidsen. Ja, og det er Ulrik Østergaard fra Borgs, som har lagt sig op på en anden plads. Så det er altså Chris Swabon og Ulrik Østergaard i front. Foran Aarhus, så altså Borgs to reserver. Fører foran Aarhus to reserver. Og det er bare en lidt dårligere start for Christian Lund. Her i det her heat, Christian Lund, som er på en sidste plads, og han vandt hans første heat. I billedet har vi Chris Slaven. Lidt overraskende, men sådan er det jo med speedway, alt kan ske. Jeg tror altså, Chris Slaven, han tager de her point. Tre point bliver det, så blev det et 2 point til Ulrik Østergaard, altså en dobbeltsejr til Brogst. Og så var det et enkelt point til Steven Andersen og 0 point til Christian Lund. Og her har vi så starten, og her ser vi Christian Lund får et lille puff i første sving af Ulrik Østergaard der, som kører med den hvide hjelmfarve og point nummer 5 for Brogst. Og ja, det gør jo spændingen endnu mere åben her. Nu kan vi så sige, at Aarhus har så kørt et heat mere nu end Brogst. Og de er så 2 point foran. Så spændingen er meget, meget tæt i dag. Det er de i hvert fald. Chris Swabon fra Polen. Så vidt jeg kan se, så er stillingen virtuelt i øjeblikket, at de begge to har 19 point, Aarhus og Brogst. I og med, at Chris Slaven fik 3 point, Ulrik Østergaard 2, og Steven Andersen fik det ene point til Aarhus. Her er vi klar til heat nummer 9, og der skal vi igen møde vores ven, vores polske ven, Tomasz Bajerski på bane 1 i gul hjelmfarve. Han er op mod Robert Flis fra Gystrup i sort på bane 2, så er det Mirko Kovalik fra Brogst på bane 3 i hvid hjelmfarve, og så Piotr Svist fra Gystrup i grøn hjelmfarve på bane nummer 4. I billedet til Mirko Kovalik, og her i sort hjelmfarve Robert Flis. Robert Flis, som jo virkelig gjorde det også godt i hans første start. Han startede med 0 point, og så tog han altså en heatsejr, da han vandt det 6. heat her i aften. Det kan altså godt gå hen og blive et herreheat, det her, for det er altså 4 polakker. Og i Polen, som jeg var inde på tidligere, er det altså nationalsporten det her år. Der blev gået til vaflerne, fordi at der blev holdt øje med hjemme fra hjemmefronten af, hvem der slår hvem, når de er ude og køre i udlandet. Så der blev altså gået til den i det heat her. Det kan godt gå hen og blive meget interessant. Det kan det, fordi der er mange, der gerne vil være nummer 2 efter Thomas Gollop, som vandt det tyske Grand Prix. Til stor glæde for millioner af polakker i lørdags. Starten er gået. Jeg tror, Piotr Svist prøver at komme fra bane 4, men det bliver svært. Det bliver Tomasz Bajerski. Tomasz Bajerski, wow. Og Piotr Svist ligger i utrolig tæt kamp. Det gør det flot forbikørsel der af Jeg tror, han kommer forbi Piotr Svist. Fremragende. Han bruger næsten en hel omgang til at overhale Tomasz Bajerski. Det er speedway på meget højt niveau. Ja, det var fremragende lavet det der. Og der var ikke ret meget plads mellem barrieren og Tomasz Bajerski, da Petrus Svist kørte forbi og fører nu heatet for Gøstrup. Nej, ikke engang søndagsudgaven af Warszawa Dagbladet kunne være imellem der. Piotr Svist foran Tomasz Bajerski, Mirko Kovalik på tredjepladsen og Robert Flis nede på fjerdepladsen. Men vi har jo også vist, at Svist har vist også lidt svingende resultater, men han er en kører, som kan mange ting på et meget højt niveau. Og her tager han 3 point til Piotr Svist, så var det 2 point til Tomasz Bajerski, et enkelt point til Mirko Kovalik og 0 point til Robert Flis. Ja, Piotr Svist. Det blev altså lidt af et herreheat. Godt kørt af Svist der, og måske vi ser i langsom gengivelse den fine forbikørsel. Men altså i den gule hjelmfarve for Brogst. Tomasz Bajerski der på inderbanen,
laver en fin start, flytter sig lidt op i banen, men det er altså ikke nok. Her kommer Peter Svist i den grønne hjelmfarve med ryg nummer 3. Prøv at se, hvor langt han blev kørt ud. Og her er altså ikke meget plads. Prøv at se der, hvor han ligesom lige trækker albuerne sammen og så kører forbi i indgangen af tredje og fjerde sving. Det er utrolig flot kørt. Her ser vi det endnu en gang. Prøv at se der, hvordan han lige tager albuerne ned. Selv Bajetski hænger op i luften med det ene hjul der. Og det er altså det fremragende kørt. Stenhårdt hit kørt. En af de danskere, som vi jo altid holder øje med i forbindelse med de her transmissioner, det er Gert Handberg, som var så godt kørende for 10 år siden, og jo selvfølgelig stadigvæk er det absolut, når man er med på det her niveau. Jeg ved, at Gert Handberg står klar ned i Ryttergården sammen med Maria Arndt. Gert Handberg, du har været med en hel del år. Hvad er din mål for i aften? Det er, at vi skal vinde i aften for at komme videre frem til finalen. Det er meget, meget tæt løb mellem Aartrup og Brogst. Hvad vil I stille op? Jamen, jeg kan ikke andet videre, som jeg gør nu. Jeg synes, det er gået rimelig godt indtil nu, og vores to polakker kører rigtig godt i dag, så det bliver spændende. Men du tror på, at I har en chance? Ja, det tror jeg, vi har. Så vidt Gert Handberg. Altså, absolut en chance. Nu skal der slæbes, og der skal ordnes lidt banefald. Bilen er kommet ud med vand. Og dermed så er det også tid til at holde det løfte, som vi lovede i starten, nemlig at spole tiden tilbage til lørdag aften i Berlin, på stadion i Østberlin, eller tidligere Østberlin, hvor det tyske Grand Prix årets første løb blev kørt. Det, der var så glædeligt med danske øjne, var udover at Brian Andersen blev samlet nummer 9, det var, at Nicky Petersen gjorde det så godt, blandt andet vandt sin semifinale, og dermed var klar til en meget, meget hård finale. Vi skruer tiden lidt tilbage og stiller ned til de to DR-kommentatorer, vores kollegaer Anders Lund og Jan O. Pedersen. Og det gør vi lige om et øjeblik, får jeg at vide fra vores båndoperatør, så er vi klar til lige at se den situation, som alle Speedway-interesserede har talt om i de sidste par dage. Den situation, som altså indtræf i forbindelse med det tyske Grand Prix. Lad os lige kaste et blik på stillingen her efter 9 ud af 18 heats. Det er således, at Brogst har 22 point, Aarhus har 19 og Gystrup har 13 point. Mens vi holder vejret og jeg håber på skandinavisk succes og allerhelst dansk succes. Og Nicky er bag i start. Nicky Petersen! Han er først ud af første sving og først ind i andet. Nicky Petersen! Der er godt kamp. Det er godt for Nicky. Han fik et. Det var Thomas Gollet, der var røget op på anden plads og kom på fjerde plads til anden plads. Det er godt for Nicky det her. Ikke spinder en berliner, kan vi sige i aften, som Nicky forhåbentlig også gør det. Nicky Petersen får os på vej ud mod de 25 point. Men lad os nu ikke lige fejre det for tidligt, for nu kommer de ned i tredje sving blandt andet, hvor de skal forbi tre gange eller to gange endnu. Ja, Nicky Petersen får os ud foran. Men det er godt, fordi Thomas Gollup og Tony Rickardsen ligger og kæmper dernede. Nej, stor drama! Nicky Petersen og Tony Rickardsen sidder sammen. Det sker, at Tony Rickardsen altså får lidt bid dernede. Han rammer simpelthen et hul. Og det er en håndgemæng mellem de to. Ja, der er. Nicky er sur, men Tony er uover undskyld, men. Jamen det der. Der er ikke nogen. Det er det, der sker, når banen er så umulig, som den er. Hej, en dansk duel. Det her, det er høj dramatik på aller højeste niveau. Nicky Petersen, han er sur. Han er rigtig sur, og med fuld forståelse for det. Ja, det var i hvert fald ikke gjort med vilje, det kunne man godt se. Men det var Tony Rickardsens skyld. Nej. Ikke nogen tvivl om det. Men altså, ikke man kan sige, at det han selvfølgelig han forårsager styret. Han forårsager styret, men han gør det selvfølgelig ikke med vilje. Det er simpelthen banen, der er. Det betyder, at det betyder faktisk, at det ser ud som, at den røde lampe er tændt. Nej, det er den blå, der er tændt. Det må den næste være. Ja, det er den blå, der er tændt. Jeg kan prøve at se, om vi ser det her. Ja, prøv at se. Se, der han prøver at se det store hul, han rammer der. Han kan simpelthen ikke gøre andet. Nej. Der er desværre ikke noget at gøre. Og det ser Nicky selvfølgelig ikke, og derfor så kan han selvfølgelig ikke se. Han er bare gal, fordi at han lå forrest, ikke? Og, men prøv at se, hvor meget. Der er desværre ikke andet at gøre for Tony, ikke? Han rammer det hul der på den forkerte måde, og kan ikke gøre noget andet end
end det, der sker. Desværre er Nicky Bujermann. Prøv at se, hvilken, vi så det store hul lige før. Prøv at se, hvor højt den går. Han prøver ellers så godt, som han kan. Ja. Men det var sådan, som at Nicky, han ser noget ud af øjenkrogen der, der er ved at ske. Altså, Nicky prøver selvfølgelig på at gå ind og lukke hullet derinde, fordi at Tony kommer. Ja, og Tony, der slår ud med armene der, og det er selvfølgelig bliver undskyldt. Ja, men det der sker på den her bane, så kan man så bare desværre ærge sig så meget, man nu engang kan. Ja, men der er jo en omkørsel, og der ikke kan ske den omkørsel. Nu har han lavet starten, ikke? En gang, så det vil sige, at han kan også gøre det igen. Og bookmakernes favorit i hvert fald ude, Tony Richardson. Og der kan vi så se det. Nicky Pedersen, der kigger bebrejdende op på Tony Richardson, og ja. Han vil give ham en svensk kram, men ja. Nicky er nu mere klar lige til at sætte en diskussion om, hvad der var, der skete der. Ja, det er han. Men Nicky skal så bare koncentrere sig om at blive klar til det omkørsel. Ja, det er selvfølgelig det, der sker på den her bane. Det er forholdene, de kører under, ja. Det er forholdene, de kører under, specielt som så slemt, som det er lige for tiden, ikke? Men det er ærgerligt for Nicky. Ja, men altså lad os da bare håbe, at han kan... Men der er en chance endnu, hva'? Han kan udnytte den næste chance, som han jo også har gjort to gange før, ja. hvor der har været omstarter. Der har været en del omstarter i aften, og også derfor det... Udover den time, det blev forsinket på grund af regnen, også har trukket lidt ud her, ja. Og nu har varet 3 timer. Og nu er det selvfølgelig vigtigt, at de får startet løbet så hurtigt som muligt, ikke? Fordi regnen bliver, det er det ikke med at komme med, og banen bliver mere og mere umulig, jo mere tid der går. Og her ser vi starten, hvor flot starten ikke han laver. Det er godt nok Golub, der er med derude, men der er simpelthen for glat ude på yderbanen, det Golub kan være med. Han bliver faktisk sidste mand, det er, at man drejer. Den gule, han drejer helt ind på inderbanen, og så kører han på kanten der. Alle de andre, det er den værste lang tid der, ikke? Ja, der kan man faktisk se, der er Tony Rikersen nede på fjerdepladsen, fordi ja. Han lige får et lille puff af Golub, der rammer kanten ja. Meget ud af svingen. Og der kan man sige, at det er rigtig ikke en lille smule, at de lå kæmpet så hårdt, som de kæmpet Golub og Rikersen. Ja, man kan da ikke undgå at være en lille smule skuffet. Nej. Men der er jo, som I også har været inde på, ikke så meget at gøre ved det. Det er der ikke, nej. Det er spillet trailer. Og der kan vi se, hvordan Nicky han får den gode første tid. Og så er det, man kan sige, at han er... Så er det sker, ja. Så er det sker, han rammer det hul der. Så er det, man kan sige, at han er kun 24 år gammel, Nicky Pedersen, og har ikke... Alverdens rutine, men Det der var ikke noget, der kunne stoppe hans rutine, altså det var rent. Jeg tænker også på spørgsmålet nu, altså med at komme igen oven på det her. Han kan sagtens komme igen oven på det her, han er jo ikke... Der er mig, der ikke slår, så han er kun blevet gal, hvis man kan sige det på den måde. Så lang tid, at han kan bruge den aggression til et eller andet fornuftigt ude på banen, så er det fint. Men jeg føler på dig. Jeg ved ikke, om han kan gøre det, men han gjorde det før, så det kan han jo også gøre igen. Ja, vi ryster lidt i nervøsitet, men også på grund af kulde her i Berlin. Mest på grund af kulde. Nej, jeg vil også lige lade lidt nærmere med. Er du det? Nej, det er bare spændende, Arne. Ja, de håber selvfølgelig også på, at Golub han får en lidt bedre start her på omstarten på lakkerne her. Det er det. Men nu er der 2 chancer for, at vi er rødvige farver på øverste skamme. Og pausen, ja. Jeg håber, det er krydset, vi kan se. Ja. Men pausen, vi har i øjeblikket, er til ære for... Eller til glæde, kan man sige, for Nicky Pedersen at lige komme ud og sunder sig lidt. Og for... Ja. Ikke, om han skal på en ny cykel. Altså, det der er problemet, når man vælter på banen, hvor det er så godt her. Så er både kæder og alting blev simpelthen smurt ind i mudder. Og det skal der have prøvet på at rense af, for ellers kan det ikke køre rundt nu af det. Koblingen er fuld af det og alle de her ting. Og det er meget vigtigt, hvis han skal køre på den cykel, at den bliver renset ordentligt. Fordi at han har jo ikke råd til at gå ud og miste starten på grund af det. Og det er klart, at han vil nok helst køre på den cykel, han har kørt på hele aftenen. Men det kan så også være, hvis du har bøjet et styre eller et håndtag eller et eller andet, så er der ikke noget at gøre end at tage reservecyklen. Og der håber jeg så, hvis det er det her tilfælde, så han har rutinen op til at lade være med at tænke på, at det er måske hans nummer 1 cykel eller sådan noget. Fordi det kan man ikke bruge til noget, altså. Men jeg håber på, at cyklen er klar igen.
Ja, han kommer. Han kommer altså til at. Jo, de har gjort, jeg kan se, de har gjort cyklen klar, og det er den. Og det er den gamle. Det er den gamle cykel, ja. Det er i hvert fald den beskidte af den, så. Kom så, kan vi høre på dansk dernede i Ryttergården. Og lad os da bare hoppe med på det kor. Nicky Pedersen forsvinder ud af billedet. Optimal stemning her på Friedrich Ludwig Jernstadion i det tidligere Øst-Berlin. Og Nicky med hvid hjelmfarve. Fik den helt optimale start før. Han skal bare gøre det igen, jo. Det er ikke så svært. Siger vi herfra. Det siger du, Anders. Siger jeg. Er den stå på min regning? Men lad os håbe, han kan lave den samme start, som han gjorde sidste gang. Så vi se om lidt. Kom så, Nicky. Og Henrik Gustafsson er altså en af sådan rød og udvendig Gollop. Gollop, der nu der lavet start, men løber der ikke forbi endnu. Der mister han lige lidt slip der, Nicky. Ja. Kan man få der i tredje sving. Ikke lige at taste for meget, men Gollop han er væk. Ja. Sådan som det ligger lige nu i hvert fald. Fuldkommen, ja. Ja. Ja, det er jo nok ikke noget, der glæder Tony Rickardsen, jo. Nej, det er det nok slet ikke. Men, det kan ikke glæde de. Glæder også. Udparten af tilskuerne her. Det gør det. Og nu er der hård kamp af Henke og. Kom ind og få lukket af, Nicky. Ja, der. Og så glipper Henke svinget. Men det er meget, meget svært, så kommer Henke ind under Nicky og går forbi ham. Det gør han, ja. Sønd det der, men vi kan se, hvor. Han kan godt gå forbi forhold. Igen. Det er jo svære forhold, de har. Ja, kom så, Nicky! Ja! Godt, Nicky Pedersen! Han tager Henke Gustafsson, men så ligger han så ind under Nicky igen. Og Nicky, han går glip af hjørnet der, og kommer ned på tredjepladsen, og så får han formentlig det afgørende hul, Henke Gustafsson. Øv! Nu kan vi så se, at Henke kommer op på beat. Op til Thomas Gollum nu, så Thomas skal i hvert fald ikke lave nogen fejl. Så kommer Henke. Og det gør han måske, Henke, og side om side, men det er Gollum op på baghjulet, og Gollum vinder. Og her kommer Nicky, der selvfølgelig er meget, meget ærgerlig. Først nu, der kommer han ind på en over målstregen. Nicky Pedersen, romerlys bliver tændt. Og der passerer Nicky Pedersen på målstregen, mens han passerer cyklen en meter på den anden side. Og ryster på hovedet. Men, Gollum kørte et godt heat på det her. Det var virkelig satte det, og der skulle satte sig og køre klogt, hvor han skulle, fordi det banen var meget, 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 meget slem at køre på derude nu. Det kan vi så se på de forlige kørende. Ja, der er ingen tvivl om, at det var et stykke dansk speedway-historie, der blev skrevet i lørdags i Berlin. Nicky Pedersen på vej til at vinde det tyske Grand Prix, og så skete det uheld. Men sådan er speedway. Jakob, hvordan havde Nicky det lige bagefter? Ja, men han var utrolig skuffet, og det er klart, der var en omgang tilbage, og så havde han altså vundet hans første Grand Prix nogensinde. Og det var så tæt, og som I ser, efter omstændighederne, banen var utrolig svær at køre på. Men både Brian og Nicky Erik Gunnarsen og jeg prøvede på at hele tiden blive ved med at fortælle dem, jamen altså, vi er nødt til at køre på det her, og de har en helt anden indstilling til det, end mange af de andre kører. Og det er derfor, at det gik så godt for dem også. Men han var meget, meget hissig, Nicky, på et tidspunkt, og han var utrolig såret over det, men når vi kigger tilbage og efter løbet, og jo mere ro der blev omkring det, jo mere tilfreds var han. Det har gjort ham utrolig sulten, og han har lært meget af det her. Men det beviser, at han er et top idrætsmand, ham der, og ham kommer til at se meget, meget mere til. Det beviser simpelthen, at Danmark er ved at gøre sig igen på verdensplan og have en mand i verdenseliten. Udover stadionanlægget Better Off Alone lyder hittet her, men det ved jeg, det er Marie ikke. Nede i Ryttergården, så vidt jeg er orienteret, så har hun norske Rune Holta ved sin side. Rune Holta, du har leveret nogle meget pæne præstationer her i aften, men hvordan synes du situationen for dit hold ser ud? Nej, altså jeg synes alle kæmper godt og gjør så godt som de kan, og jeg synes vi har startet rimelig bra. Altså det er fortsatt tidlig i sesongen, og det er mange av kjørerne som ikke har kjørt så mange løp enda, så jeg synes de gjør det flott, og jeg tror vi har en god sjanse til å ta dette mot slutten. Hva får en nordmann som deg til å ta her til Danmark og være med i den danske liga? Nei, det er en lang historie, men jeg har kjørt nå i Danmark vel i en 12-13 år, så det er klart
jeg har været der med og trives utrolig godt. Hvordan ser det ud lige i øjeblikket, situationen i Speedway i Norge? Nej, det er vel heller lidt lavere interesse, selvom vi har nogle unge, gode, lovende kører på vej, så jeg tror med fremtiden, så vil det nok tage nogle år, men jeg tror, det er på vej. Det vil sige, du tager til Danmark for at se udfordringen måske? Ja, altså, skal man blive bedre i noget, så trænger man stærkere konkurrence, ikke sant? Så det er det, jeg har gjort for at få lidt bedre matching og hardere konkurrence, så var jeg nødt for at dra til Danmark. Fortsæt held og lykke i aften. Det er en altid meget sympatisk Rune Holta fra den lille by Randaberg uden for Stavanger. Og det, som Rune Holta naturligvis kan håbe på, det er måske en Grand Prix-sejr på et tidspunkt. International succes kan være med til at skabe det, man med gods øjne kan kalde en Ole Olsen-effekt i Norge. Men som han selv var inde på, så har Norge jo nogle folk, Kjeld Tønnesen og andre, som også gør sig, men ikke så godt som Rune Holta. Der er sket noget med Rune Holta de sidste par år. Nej, Rune har jo været med i en del år efterhånden, kan man sige, og har ikke fået hans gennembrud. Mange mener, jeg mener blandt andet personligt også, at det har været, fordi han ikke har kørt i den engelske liga. Det har ikke givet ham optimal træning, hvis man kan kalde det på den måde, han skulle have for at komme med. Men han har altid været en verdensklasse kører, og der er ingen tvivl om, at han er med i Grand Prix nu, og det vil ikke forbavs mig, hvis han går hen og vinder et Grand Prix, for han er en fantastisk kører og har utrolig meget vilje. Og der er stor interesse i Norge, blandt andet norsk nationals TV er ved at være med, så han er ved at være en superstar deroppe og en rigtig sympatisk fyr, som I kan se her. Og meget symptomatisk, så kunne vi også lige se en flig af de norske flag, så der er altså nordmænd, hvad enten det er turister fra Hennestrand, eller det er fans af Rune Holta, så er de i hvert fald med her på lægterne på Aarhus Speedway Center, hvor vi nu er klar til aftenens 10. heat, hvor vi med med blå hjelmfarve på bane 1 skal møde Hans Clausen, og så skal han netop op mod Jørg Pingel på bane 2 i sort hjelmfarve, så er det Frede Schødt på bane 3 i rød hjelmfarve, og Mirko Volter fra Gystrup på bane 4 i grøn hjelmfarve. Det er altså et opgør mellem Aarhus og Gystrup, og de har jo haft en lidt blandet aften. Hans Clausen og Frede Schødt vandt overlegen deres første hit, men har så fået bank i deres anden gang, de optrådte. Det var i det femte hit, hvor de kun fik et enkelt point ud af det. Lidt svingende, men lad os se, hvad der kan ske her i dette hit. Og der er ingen tvivl om, at Gystrup, de skal jo til at have nogle point nu, hvis de skal være med fremme og kan vinde den her match. Og Tobor Borg ser ud til øjeblikket og ligesom at stukke lidt af for Gystrup. Så det er nu, at vendepunktet skal være for tyskerne, hvis de skal være med. Og jeg tror, det er Frede Schødt og Hans Clausen har gjort det. Frede Schødt kom bedst fra starten, men Hans Clausen har nu taget teten. Frede Schødt op på anden pladsen, men han bliver presset hårdt af Jørg Pingel. Jørg Pingel har lagt sig ind på anden pladsen. Ja, han kører lidt forbi svingen, Frede Schødt dernede, og det gør altså, der plads til Jørgen Pingel at køre forbi, og han presser meget hårdt på Hans Clausen. Men altså Hans Clausen i front. Men samtidig presser Mirko Volter på Frede Schødt. Der er hård kamp om alle placeringerne her. Og nu skal Frede Schødt ikke slappe alt for meget af, for bolden og tyskeren ligger lige i hælene på ham. Han skal snart ud på sidste omgang. Hans Clausen holder spidsen, hårdt presset af Jørg Pingel. Schødt på tredjepladsen og Volter på fjerdepladsen. Ja, og nu kommer Volter nede bagved lidt ude for bæltet, men altså Hans Clausen tager heat-sejren her, og det bliver Jørgen Pingel, og så bliver det Frede Schødt, som kommer ind på en tredjeplads. Altså 4 point til Aarhus og kun 2 point til Gystrup, altså for at pinde det ud. 3 til Hans Clausen, 1 til Frede Schødt og 2 til Jørg Pingel. Her går starten igen. Ja, og det kan vi jo se, da det var en suveræn start for Aarhus to kører, Hans Clausen og Frede Schødt. Hans Clausen laver en god start, og så Frede Schødt, ja, han kommer ikke helt med rundt ude på yderbanen der. Det var, som jeg talte om før, at når man kører parspeedway, så er det meget vigtigt, at ham, som er på yderbanen, går først ind i svinget. Og her er altså Frede Schødt lidt for langt bagefter Hans Clausen og drifter for meget op i yderbanen, og det gør, at tyskeren Pingel kører forbi. Hans Clausen laver en suveræn start der. Og der vil jeg nok sige, at rent parspeedway-mæssigt skulle Hans Clausen måske lige have lukket en anden sag for gassen der og kørt lidt længere ind til inderbanen og skærmet af for
Pingel og så havde fået Fred Schütt med rundt i det første sving, så kunne det godt have set anderledes ud. Men det er klart, at man skal også passe på, at man ikke laver for mange tricks, fordi lige pludselig så kan man altså smide en heatsejr væk, og så kan det være altså det andet hold, som løber med heatsejren. Og det beviste i hvert fald, at Jörg Pingel fik bevist, at han er en klassekører. Det var hans to første point. Han scorede i sin tredje start, altså startede lidt skidt her i aften, men altså fik her virkelig gang i hjulene igen. Så skal vi til det 11. heat, og der har vi med gul hjelmfarve på bane 1, Martin Greve på bane 2 i blåt. Er det Rune Holta, som vi mødte i pausen. På bane 3, Gert Handberg i hvid. Og på bane 4, Kim Pedersen. Altså et opgør mellem Brogstor og Trup, og det kan blive et, og det er jo et meget vigtigt opgør. Der er kun et point imellem de to klubber i øjeblikket. Så det her, det er et af nøgleheatene, et direkte opgør mellem de to danske klubber, Brogst og Aarhus. Det er altså Brogst i gul og hvid, og Aarhus i blå og rød. Det er billedet Martin Greve. Det skal blive spændende at se, om Kim Pedersen endnu en gang kan lave så flot en start, som han gjorde i heatet tidligere. Men nu er han altså kommet helt ud til stakittet på bane 4 start. Jævnbyrdig start og meget tæt kontakt, var der, jeg tror, det er Martin Greve, men han bliver utrolig hårdt presset af Rune Holta, og Rune Holta er forbi. Rune Holta har taget spidsen. Ej, var han altså godt kørende i aften, Rune Holta, ingen tvivl om det. På anden pladsen, Gert Handberg. Martin Greve på tredje pladsen, og Kim Pedersen ned på fjerde pladsen. Fjerde startbane, eller bane 4, var ikke rigtig noget for Kim Pedersen. Men altså, som vi kan se her, når Rune Holta først får en anelse luft og kommer op foran, så er han altså en utrolig hurtig speedway-kører. Og det, der er kendetegn for ham, det er, at han simpelthen sætter hans hjul i linje. Han kører meget, meget stærkt op ad langsiden, og det er, fordi hans forhjul og baghjul er fuldstændig i linje, når han kører op ad langsiden, hvor mange af de andre kører broadsider utrolig meget. Men altså, flot hitsejr der til Aarhus Rune Holta. Rune Holta får 3 point, så bliver det 2 point til Gert Handberg, et enkelt point til Martin Greve og 0 point til Kim Pedersen. Her kan vi prøve at se igen i studiet, hvordan det er, Rune Holta ligesom efter en meget, meget tæt start får sig skåret igennem. Ja, han er jo presset både på indersiden og ydersiden. Først af Martin Greve, og så er Gert Handberg på ydersiden. Så han er jo rent faktisk bagefter, som I kan se Martin Greve der. Men som jeg jo inde på, det er, at Holtas for- og baghjul er fuldstændig i linje. Og det gør altså, at han får maksimalt bid på, når han kører op ad langsiden. Og han er kendt for gashåndtaget. Det er altså helt om i det røde hele tiden. Men jeg ser, at han holder den bare. Han prøver at læne sig ind over Martin Greve. Greve har altså lige et forhjulslængde på ham, så det er ikke nok. Så han drifter lidt op i banen. Der er selvfølgelig mere belægning deroppe, men her kan vi altså se flot forbikørsel. Og der er ikke meget plads. Det var næsten ligesom Bajetski og Petrus Svist før. Der blev bare holdt på helt op ad stakittet der. Og der er lige tid til lidt baghjulskørsel også. Og det tyder på en kører med selvtillid og overskud, når man netop også har tid til at lave lidt gags for publikum og sælge varen. Og det gør han, den lille Stavanger nordmand Rune Holta. Masser af mennesker er der, som vi kunne se på Aarhus Speedway Center. Det er altså også en smuk sommerlig aften, det her, og masser af god speedway, der bliver kørt. Så er det jo en fornøjelse at være til stede. Og vi skal lige have gjort startsnoren klar til aftenens 12. heat. Og her kan man sige, at i det 12. heat blev det utroligt spændende. Fordi her skal Brogst ud med deres to reserver, altså Ulrik Østergaard og Chris Swabon. Og de skal så møde Gøstrups to reserver. Og Brogst skal jo komme en del i front her, hvis det er, de laver en dobbeltsejr. Men modsat set, jamen, går det til den anden side, jamen, så er det hele meget åbent, og så er Aarhus helt med frem i spillet igen. Det får vi at se. Det er altså i hvert fald et opgør mellem Brogst og Gøstrup, som vi skal i gang med. Her har vi vores udmærkede startmaster Johnny Enghave, som lige tjekker, at snoren... Jeg ved ikke, om der er sket noget med snoren, eller man simpelthen bare rutinemæssigt har valgt at skifte snoren ud, eller om der har været en eller anden fejl på det system. Snoren, som bliver udløst af dommeren ved et tryk på en knap,
når starten skal gå. Jamen, det er jo klart, at rent sikkerhedsmæssigt, de her startsnore, som bliver brugt, er jo utrolig vigtigt, at det er noget, som kan springe, noget materiale, som kan springe i det, at hvis kørerne hænger fast i det i startøjeblikket, må de selvfølgelig ikke kunne hænge fast i hjelmen eller hænge fast ved halsen, så det er utrolig vigtigt, at starttaben kan springe, og derfor kan det godt være lidt skrøbeligt, hvis så frem det bliver i berøring med noget, så kan det altså meget let springe, så det er selvfølgelig derfor, at man er gode, hurtige officials på plads til at ordne startsnoren her i Aarhus. Men det er en spændende match, Ip, vi er kommet til i dag. Ja, det er dejligt at se. Der er virtuelt i øjeblikket kun et point imellem. Så vidt vi kan se, så har Aarhus nu samlet 26 point. Brogst har samlet 25. Gystrup noget bagefter med 15 point. Og det lover for måske et opgør mellem Aarhus og Brogst, når vi kommer hen til heat 16, 17 og 18, hvor holdlederne Nis Nielsen og Bent Juel Andersen kan selv vælge, hvem de vil sætte ind til at køre de sidste heats. Det kan meget vel være en match, der bliver afgjort i et af de sidste heats. Det kunne vi da i hvert fald håbe på for spændingens skyld. Her i billedet, der har vi Martin Meschke fra Gystrup. Martin Meschke er klar til at stille op i det 12. heat, hvor vi altså har på inderbanen i gul hjelmfarve Chris Slabon, eller Slabon, som man siger på polsk, på bane 2 i sort hjelmfarve Heiko Müller. Det var ham, der var tæt på at kysse startsnoren før. Det er måske derfor, at man lige har rettet lidt på startsnoren, inden han kommer tilbage igen. Og på bane 3, Ulrik Østergaard, stortalent fra Brogst i hvid hjelmfarve. På bane 4 i grøn, Martin Meschke. Ja, og her skal det blive spændende at se Ulrik Østergaard i den hvide hjelmfarve fra Brogst. Og Ulrik, som blev ind på tidligere, kvalificeret sig til altså den nordiske finale, som er videre deltagelse til U21 verdensmesterskabet. Og Ulrik var fast mand sidste år på ungdomslandsholdet, og en knægt, som kæmper en meget, meget hård kamp for at nå verdenseliten. Han er meget professionel og går utrolig meget op i hans sport. I sort hjelmfarve har I K. Müller. Lad os så se. Hold øje med hvid på bane 3. Det ser ud til at være Chris Slabon, der igen får den bedste start. Men han bliver presset her, og her kommer netop Ulrik Østergaard. Tæt kamp mellem Østergaard og Slabon. Ja, og det er faktisk godt kørt af Ulrik Østergaard der, for man kan sige, at det var hans holdkammerat, Chris Slabon der, som var på ydersiden, og der kørte han faktisk utrolig flot og lå ham komme med rundt, for han kunne lige så godt have bare kørt indenom ham og kørt forbi ham, men så har han altså efterladt Swabon ude i yderbanen og kunne måske have blivet kørt forbi, så det er godt kørt af Ulrik Østergaard. Og det lugter altså en 3-2 sejr, altså maksimum point til Brogst ude på sidste omgang. Ja, det Swabon der er faktisk lidt ude af kontrol, da han stejler lidt og kører lidt forbi svinget, og faktisk Ulrik Østergaard, som har styr på det heat og er med til at køre dobbeltsejren hjem her. Chris Slabon først, Ulrik Østergaard på anden pladsen, og så var det på tredje pladsen Martin Meschke, der får et enkelt point. Men du har ret, Jakob, det var meget taktisk godt set af Ulrik Østergaard og ligge og passe på den holdkammerat, som han havde valgt måske at sende i spidsen til det her heat. Ja, men det var det, for vi kan se med ryg nummer 6, der er en gul hjelmfarve, Chris Swabon, derfor Brogst laver en god start, men prøv at se, så stejler han og kører ud af billedet lidt ud af kontrol der. Der kommer hans holdkammerat Ulrik Østergaard, der er en hvid hjelmfarve. Her ser vi det så ikke helt, men her er starten endnu en gang. Swabon på inderbanen der. Fin start og kører op i banen, og så rammer han noget løs belægning, som vi ser nu om et øjeblik der, og så stejler han og kører forbi svinget. Men nu ser vi op ad langsiden her, hvor Ulrik Østergaard så kommer. Der kommer han. Men nu ligger han helt inde på inderbanen, og så venter han på hans holdkammerat. Godt kørt. Aarhus har fået kniven på struben. Alvorlig konkurrence af danske mestre fra Superligaen sidste år, Brogst. Lad os høre, hvad Aarhus Kim Pedersen har at sige til situationen. Kim Pedersen, du har haft nogle rigtig pæne starter her i aften, men det er som om, du ikke rigtig fuldfører dem. Ja, altså jeg synes, det er lidt svært ud fra 3'erne og 4'erne, men jeg må også kunne se på mange af de starter, der er inden for 1'erne og 2'erne. Det betyder meget for starten. Ja.
Er der forskel for dig på banerne, du kører på? Nu er jeg sådan en, der helst vil køre inden for inden, og med min vægt og så videre, så passer det bedst, at jeg kører derinde, og mens de små kører, de kan godt lide at køre ud i svingen og få noget fart på, så det passer bedst for mig at starte på inderbanerne. Det gør det. Hvordan ser du Aarhus chancer for at vinde i aften? I aften, de er store, helt sikkert. Det synes jeg selv. Jeg synes, det går helt fint, og nu er det mit første løb i år, og jeg er godt tilfreds, og jeg tror, vi vinder. Tak skal du have. En tilfreds Kim Pedersen, han kan ikke være helt tilfreds med stillingen, men der er selvfølgelig lang vej endnu. Der er seks spændende hits, og måske omkørsler og så videre, alt efter hvordan spændingen den viser sig. Men i hvert fald Brovst er i spidsen med 30 point, Aarhus på andenpladsen med 26, og Gystrup sat noget tilbage på tredjepladsen. Men Gystrup har heller ikke været helt heldig, der har været et par situationer, hvor de har fået køre udelukket og så videre, men altså nede med 16 point. Man kunne måske have ventet sig lidt mere af profiler som Jørg Pingel og Fjotter Svist. Det man kan sige her, det er jo, at der hvor der hurtigt skifter med pointene, det er jo, når de to hold skal møde hinanden. Og det er jo, når Aarhus og Brovst brænder i hinanden i heat 15, og der er det jo virkelig, at de kan tage point fra hinanden. For det er klart, at når det er Aarhus, der møder Gystrup, eller Brovst møder Gystrup, så tager de ikke point fra hinanden. Så de er meget afhængige af, at de andre hold går ud og tager point fra dem. Så hvis Brovst skal ligesom bevare føringen, eller hvis Aarhus skal tilbage, jamen så skal de simpelthen ind og slå Brovst i heat 15, og så kan alt ske på det sidste tredje heat. Og heat 15, som kommer om et lille stykke tid, vi skal først til heat 13 og 14. Det står nemlig mellem Kim Pedersen, som vi så lige før, og så Rune Holta på Aarhus side, og så skal de op mod den polske duo, som Nies Nielsen har fået frem til dagens løb for Brovst, nemlig Mielka Kowalik og Thomas Bajerski, og det kan gå hen og blive rigtig, rigtig spændende. Vi er ved at få kridtet banen op, som vi kan se. Startstregen og startboksene kridtet op til aftenens 13. heat, hvor vi skal møde et opgør mellem Gystrup og Aarhus. Og der skal Aarhus altså også frem i skoene, hvis de skal følge med. Aarhus sender Hans Clausen og Frede Schødt på banen. Den duo, der startede så godt sammen, hvor det så har... I 10. heat lavede de også 4 point, så de har som end været rimelig godt kørende, men Piotr Svist og Robert Flies har også vist gode takter i aftens løb. Det, der faktisk er så sjovt at se ved Piotr Svist og Robert Flies, som kører for Gystrup, det er jo, at de faktisk skiftet til de heat, de har været ude. Jamen, der har der været en af dem, der har vundet heatet, og så har der en af dem, der blev en sidst i de 3 heat. De har altså ikke kørt nogen, dobbeltsejr hjem eller ligesom delt pointene mellem de andre hold. Så... Man kan sige, rent taktisk var det måske smartere at skifte dem ud parvis, og det er jo der, hvor holdlederen skal gå ind og se, hvem som kører godt parkspeedway sammen. Og det kunne måske være en mulighed her for tyskerne. Men i hvert fald så er det Robert Flies, der er på vej her i sort hjelmfarve. Nu har vi også fået Piotr Svist ind. Det er altså Gystrups to kører er på banen og klar til at starte. Og det vil de sikkert gerne gøre med det samme, fordi så var Frederik Sødt og Hans Clausen sat nogle meter tilbage. Men de skal selvfølgelig også have chancen til at komme op, og det kommer de her. Jeg tror nok, det er Robert Flies, der er på inderbanen i sort hjelmfarve. Og så er det Hans Clausen på bane 2 i blå hjelmfarve. Svist på bane 3 i grøn hjelmfarve, og Aarhus Frede Schødt på bane 4 i rød hjelmfarve. Det er Hans Clausen. De venter på de andre kører. Nu er han ved at være klar, så ruller alle kørerne frem og ved at være klar til heat nummer 13. I billedet er så Robert Flies. Frede Schødt. Frede Schødt har virkelig taget sig alvorligt sammen. Fornem start ude fra bane 4 til Frede Schødt. Han bliver presset uhyggeligt hårdt af Robert Flies. Hans Clausen er på vej op til at komme Frede Schødt til undsætning, men Robert Flies har altså lagt sig imellem. Og samtidig så bliver Hans Clausen presset af Piotr Svist. Og der beviser det
røde skjorte der, der trækker han noget af hans erfaring frem fra hans tidligere professionelle karriere, hvor han virkelig laver en flot start der på bane 4. Hans Clausen er i vanskeligheder. Ja, Hans Clausen er i store vanskeligheder, men han kommer tilbage. Han var lige overhalet af Piotr Swist, men Swist var ikke god nok til at holde balancen og holde sig foran. Det ser ud til at være i hvert fald aftens bedste heat, hvor der er en halv omgang tilbage nu, hvor de kommer ud af svinget. Hans Clausen presser på. Skal det lykkes ham at køre forbi Robert Flis? Og Flis er udgået. Flis er udgået, og det betyder, at det bliver 3 point til Frederik Schøn, så bliver det 2 point til Hans Clausen. Og et enkelt point til Piotr Swist, og så sort uheld for manden i sort, nemlig Jörg Pingel. Så blev det alligevel til en dobbeltsejr for Outrup. Ja, et flot og spændende heat. Der er selvfølgelig en stor ærgelse der til Jörg Pingel, som Robert Flis, som udgår. Robert Flis, ja. Ja, og det er selvfølgelig uheldigt, men det var godt presset på af Hans Clausen. Han var faktisk helt nede på en sidste plads lige en overgang. Men imponerende start af Frederik Schütz, og ja, der må i hvert fald lige have været lidt seriøs snak dernede fra holdlederen fra Outrup af, og Frede laver en perfekt start ud for yderbanen og ligesom kørt. Og efter det øjeblik, jamen der var ræset imellem de tre kører på anden, tredje og fjerde pladsen. Samtidig kan man vel også se i den situation, hvor Swist han kommer op på tredjepladsen, og han har en lang side foran sig, så burde han jo kunne holde den. Det var lidt du var inde på før med Holte, hvor han er i stand til at holde det hjulet lige her. Det her ser vi Robert Flis, der han simpelthen en cykel går i stykker og kigger sig lige over skulderen og kigger ned der. Ja, det har bestemt ikke været gystro for Thorsten Jørns aften. I aften de har haft mange uheld og udelukkelser osv., og det skete altså endnu en gang her for Robert Flis. Men altså, det blev en dobbeltsejr til Frederik Schødt og Hans Clausen. De får 5 point til Outrup, og så blev det et enkelt point i kraft af den tredje plads, som Piotr Swist fik kørt hjem. Så 13. hit, altså skæbnesvangert for Robert Flis. Men det gjorde det jo ikke. Det er mindre spændende i hvert fald, at vi fik en dobbeltsejr her. Nej, fordi nu får vi jo efterhånden simpelthen den direkte duel mellem Outrup og Brovst, som kan gå ind og blive så uhyggeligt spændende. 14. heat skal til i gang. Det er et opgør mellem Gystrup og Brovst. Der har vi på bane 1 i grøn hjelmfarve. På bane 1 i sort hjelmfarve er det Jörg Pingel. Så har vi på bane 2 i gult Martin Greve. På bane 3 i grønt er det Mirko Wolter. Og på bane 4 i hvid hjelmfarve er det Gert Handberg. Ja, det skal Gert Handberg jo. Efterhånden har han jo været en af de bedste kører i den danske Superliga. Nu hedder den så Speedway League, men det er knævet lidt for Handberg, som er her i billedet, og lave nogle rigtig gode starter i aften. Nu skal vi se, om det kan lykkes for ham at lave lige så god en start, som Frederik Schødt lavet fra bane 4 af. Men han har altså ikke lavet de der gode starter, som han er kendt for. Det har han ikke lavet i aften endnu. Nej, det kan være, at koblingen er sat lidt forkert op. Eller... Men lad os prøve at se. Men Wolter og Pingel har også noget, de gerne vil ud at bevise. Men hold øje, men bane 4, Gert Handberg. Det ser ud til, at Handberg finder den frem. Ja, han får en kanonstart, gør han Gert Handberg. Han får endda tid til at kigge sig. Hvor er min marker? Hvor er Martin Greve? Han er med. Det er Handberg Greve. Ja, det er en flot parkkørsel, det der. Jørgen Pingel er på tredjepladsen. Prøver at kile sig op til Martin Greve. Det er Martin Greve der. Pingel kommer tæt på, Jørgen. Det er meget, meget, meget tæt, det der. Jørgen Pingel er kørt op på andenpladsen. Men Greve presser på. Her er Martin Greve i den gule hjelmfarve. Han er godt op i banen. Langt ud at køre. Nu er han nede på den sidste plads. Martin Greve sætter det hele over styret i sin kamp for at prøve at komme tilbage mod Jörg Pingel. Så lader han også Mirko Wolter komme forbi. Og det betyder altså, at det bliver 3 point til Gert Handberg. Så blev det 2 point til Jörg Pingel. Et enkelt point til Mirko Wolter. Og 0 point til Martin Greve. En skuffet Martin Greve kan vi se over på langsiden her, hvor vi har Gert Handberg. Flot, flot heat. Flot, flot start fra Gert Handberg. Ja, perfekt start fra Handberg ude på yderbanen, og Martin Greve får også lukket godt af ind på inderbanen der for de to kører fra Tyskland.
Og ja, så kører han jo faktisk et godt heat de første omgange, men det er ligesom om han ikke var hurtig nok, og så kommer han lige en anelse for langt ud i det ene sving og giver lidt luft til Jørgen Pingel, der kører forbi ham, og han presser så meget på, at Voltner også kommer forbi, så det var lidt uheldigt for Martin Grebe. Men der kan man se endnu en gang flot passbyt, og jeg må nok sige, at der blev kørt nogle gode par heat i dag. Der kommer forbikørslen Martin Grebe lige en halv meter for langt ud, og så kommer tyskeren ind under ham der. Han prøvede på at svare godt igennem Grebe, men havde lidt for stor indgangshastighed på yderbanen, og det gjorde så, at han driftede op i banen. Her ser vi ham, hvor han kommer ind under tyskeren der, og Grebe får lige et lille puff. Og han skal bruge en masse tid og koncentration naturligvis på at korrigere og sørge for i det mindste at holde sig på cyklen i den situation. Fremragende heat her, det 14. heat. Vi skal til heat nummer 15, og der skal vi møde Rune Holta fra Ovtrup på bane 1 i blå hjelmfarve. Thomas Bajerski på bane 2 i gul hjelmfarve. Kim Pedersen fra Ovtrup på bane 3 i hvid hjelmfarve. Undskyld, i rød hjelmfarve. Og så Mirka Kovalik fra Brovst i hvid hjelmfarve på bane 4. Og det er altså et hit, der kan blive afgørende, eller i hvert fald være med til at fortælle nogle ting. Den situation er i øjeblikket den, at Brovst har 33 point, og Trump har 31 point. Og der må vi nok sige, at her kommer Rune Holte ud på en hård opgave, fordi at de to polakker, som kører for Brovst, altså Kovalnik og Thomas Bajetski, har altså kun sat et point til imellem sig på de første tre heat. To dobbeltsejre, og så har de lavet tre point tilsammen i deres foregående heat, så det er altså et stærkt makkerpar. Men Holta holder på inderbanen, og så skal vi se, om det er en fordel. Ja, jeg tror, han får en god start, Rune Holta. Det gør han også. Han vinder fast. Kommer igennem den første sving. Ganske fremragende med en uhyggelig tæt kørsel. Han bliver presset af Thomas Bajerski. Mirka Kovalik forsøger at komme op og hjælpe til. Kovalik og Bajerski besætter anden tredjepladsen, men Rune Holta i spidsen. Kim Pedersen på fjerdepladsen. Her har vi Rune Holta. Og der er ingen tvivl om, at Brovst-kørerne er tilfreds med uafgjort i det heat her. Altså tre point til begge hold, fordi at vi har to point foran Ovtrup ind til de sidste tre heat. Så hvis de kan holde det her, vil selvfølgelig være okay for Brovst. Så vil stillingen være status quo, de går ud på sidste omgang. Rune Holta er langt foran. Det skal gå meget galt, om ikke det bliver tre point til Rune Holta. Og det gør det. Tre point til Rune Holta, så bliver det to point til Mirka Kovalik, et enkelt point til Thomas Bajerski fra Brovst, og nul point til Kim Pedersen fra Ovtrup. Og det betyder, at Ovtrup har 34 point lige i øjeblikket, og Brovst har 36 point. Her ser vi starten igen. En dybt, dybt koncentreret Thomas Bajerski, så vi kunne næsten kigge ham i øjnene. Rune Holta er en perfekt start, og fordelen for Holta her, det var jo, at han var langt op og køre op i banen, og han øgede simpelthen omgang for omgang. Der er det eneste tidspunkt, hvor de var en smule tæt. Og her ser vi så også Thomas Bajetski, hvor han kom ud i det sving. Faktisk ryger ned på en tredjeplads og bliver der for ligesom at holde stillingen, som den var. Men Rune Holta, som vi var inde på tidligere, havde hans hjul fuldstændig i linje ud af svingen, og han lå meget længere op i banen og kørte, end de andre to kører. Her ser vi ham i flot stil der. Prøv at se, hvordan han drifter langt op i banen op, hvor belægningen er, hvor de andre to kører langt ind på inderbanen. Og det er simpelthen typisk Rune Holta op og køre i det løse belægning. Og så lidt Indian Cowboy in the Road, ja, alias Bruce Pennell-stil hen over målstregen til ære for publikum og tv-seerne. Lad os prøve at høre, hvad Martin Greve har at sige til Marie Arndt. Martin Greve, det er som om, du ikke rigtig har leveret varen i aften. Hvad, er du selv tilfreds? Synes du ikke, jeg har leveret varen? Jamen altså, jeg er under grund udmærket tilfreds. Altså, lidt uheldige starter indimellem, og sidste heat her førte jeg foran de to andre med. Vi lå med en 5 meter markeret, og jeg føler faktisk, at jeg blev, altså, jeg blev kørt lige til grænsen der, og det er race. Der er ikke noget at gøre ved det. Så det er lige de sidste små marginaler, der mangler, og de var ikke lige på min tid i dag, men det var håbentlig blevet næste gang.
Du er jo heller ikke så gammel. Du har ikke kørt så mange år som mange af de andre, og man skal have lov at lære. Hvad tror du på jeres chancer i aften? Ja, jeg har da dog været med nogle år, men altså vores chancer, det tror jeg helt sikkert på. Vi er stadigvæk foran, og jeg tror, vi trækker den hjem til sidst, det er jeg sikker på. Vi har gode kører på alle pladser, og vi laver alle sammen point i dag, så det tror jeg på. Hvad tror du chancen er for at se dig senere på banen? De er nok lidt tvivlsomme efter som de sidste heat her, men altså, vi får se. Hold dem, de stemmer. Tak skal du have. Ja, en realistisk Martin Greve, og han har været med nogle år, men det er da rigtigt, som Maria var inde på. 2 point, det er måske ikke optimalt, men han havde selvfølgelig heller ikke heldet med sig. Her har vi stillingen, inden vi skal til de 3 sidste og afgørende hits. Brovst i spidsen med 36 point, Aarhus, som er på hjemmebane med 34 på anden pladsen, og Gystrup er sat på tredje pladsen med 20 point. Og der er altså 3 hits til at afgøre det. Det, der er afgørende, eller det, som vi venter på nu, det er, at de 3 holdledere, Thorsten Jørn fra Gystrup, Nis Nielsen fra Brovst og Bent Juel Larsen fra Aarhus, at de nominerer, hvilke kører de vil have ud og køre i de 3 sidste hits. Men netop Bent Juel Larsen, han er for nylig afgået som formand i Aarhus, men på trods af det, så beskæftiger han sig utrolig meget med Speedway. Han er egentlig kun assisterende holdleder for Aarhus. Han vil gerne have lidt mere tid til privatlivet og familien. Det snakkede vi om med ham inden aftenens start. Bent Juel, du er gået af som formand for Brovst, men fungerer nu som assisterende holdleder. Undskyld, hvad sagde jeg forkert? Undskyld. Vi er ikke på direkte, men nu kommer vi lige til. Nej, det er vi kan klippe i det, og sådan noget. Det er bare for at... Undskyld. Ja. Det er helt i orden. Ja, det er lige... Du kan sige, hvis du laver et eller andet, så stopper jeg det bare, eller et eller andet. Det er helt... Ja, tak. Det er godt. Meget gerne. Bent Juel, du... Ja, jeg tror, at vi var kommet ind på råbåndet på et tidspunkt inden selve interviewet med Bent Juel Larsen. Vi kan da lige give det en chance til, og så se, om vi kan vende tilbage til den snak med Bent Juel om et lille øjeblik. Vi har stadigvæk ikke fået nogen melding om, hvem det er, der skal ud og køre i de sidste afgørende hits. Det får vi forhåbentlig inden alt for længe. Imens så bliver der jo regnet og ganget ud, som alle trofaste Speedway-fans gør, så har de jo hele hitskemaet foran sig og følger selv med i på indstillingen. Man kan sige, at ud af de 3 hits, som er tilbage, så er der for hvert hold altså 2 optrædende mere på banen. Hvis du skulle give et slag på tasken, hvem vil du sætte på banen, for eksempel fra Aarhus og Brovst? Jamen altså, der er jo ingen tvivl om, at køre som Rune Holta, som kunne sat et enkelt point til, han blev over køren, som i hvert fald skal køre for dem. Og så bliver det kører som Hans Clausen og Frederik Schjødt, som kommer ind over den sidste køre. Jamen det er sådan lidt åben, kan man sige. Kim Pedersen, synes jeg personligt, har gjort det utrolig godt, men der er jo køre som Christian Lund, Steven Andersen, de unge kører der, kan måske være en holdleder, man vælger at satse på, i og med de unge, og de har lavet noget godt, ikke? For Brovstes vedkommende, jamen der er det jo de 2 polakker, og så Gert Handberg, og så tror jeg, at de vil nok prøve at sætte enten Chris Swabern ind, eller Ulrik Østergaard som en af reserverne. Lad os lige prøve at vende tilbage til Bent Juel Larsen her, og se, om vi har fundet interviewet med ham. Bent Juel, du er gået af som formand for Aarhus og fungerer nu som assisterende holdleder. Men alligevel så har du travlt som aldrig før. Hvordan kan det være? Jo, det er jo klart. Jeg har været med herude nu i cirka 27 år. Og jeg er da ikke lige fyldt 40, så jeg cyklede, eller rettere sagt, kørte på knallert fra Esbjerg, da jeg startede herude. Og jeg synes nu, jeg har været med i så mange år, og der er så mange nye kræfter, at det er utrolig vigtigt for udviklingen i klubben, at der også kommer nye til og nye idéer. Hvordan ser du jeres chancer i aften? Og jeg synes, at vi skal vinde i aften. Vi er hjemmebane, og vi er som regel bakket utrolig godt op af vores lokale kunder, som vi siger, vores fans, og det tror jeg på. Du tror på, at det kan lykkes at blive blandt de 3 bedste? Ja, nu har jeg været med så mange år, og selvom man tager mange gange, så er man jo altid optimist, når man kommer igen. Og her lykkedes det altså at finde det rigtige sted med Bent Juel Larsen, som altså har trukket sig som formand for Aarhus, men stadigvæk er meget aktiv i Speedway-miljøet. Jakob, har du fået nogen melding om, hvem vi skal se på banen til det 16. heat? Ja, så vidt jeg kunne se, havde vi lige et lille hurtigt klip ned fra Ryttergården af, og der kunne jeg så se, at det var Christian Lund, som skal starte på bane 4 i den blå hjelmfarve.
Og det vil så også se ud på banen nu, at Hans Clausen, som kører der med den røde hjelmfarve, skal starte på bane 2. Så det er altså de to kører, som skal køre for Aarstrup. Hans Clausen og så lille unge Kenneth Bjerre, som kører hans anden sæson på 500 kubik. Christian Lund, mener du? Undskyld, Christian Lund, ja. Ja, det er jo med Speedway. Det går stærkt, og der bliver taget hurtige beslutninger. Og som vi kunne se lige før, så er vi jo heldigvis mennesker alle sammen. Nu kan vi se fra Gystrup, er det Martin Meschke, der skal køre. Og så er det Robert Flis, skal jeg se, som Flis på bane 3, som kører i den grønne hjelmfarve. Så det er altså Martin Meschke og Robert Flis. Robert Flis på bane 1, så har vi på bane 2 Hans Clausen, på bane 3 er det Martin Meschke, og på bane 4 er det Christian Lund. Altså de to danske kører, hvis man kan sige det på den måde, altså Aarstrups folk på bane 2 og bane 4 i blå og rød. Ja, det er Robert Flis. Robert Flis har taget starten, men han bliver hårdt presset af Hans Clausen. Ja, og Christian Lund har kørt op på en tredje plads. Martin Meschke på fjerdepladsen, men Robert Flis har taget tiden. Spørgsmålet er, om Hans Clausen kan nå op. Hans Clausen har selvfølgelig ikke opgivet evret. Ah, der er heller ikke så langt igen. Det ser ud til, at Hans Clausen kommer lidt nærmere. Han har muligheder mod Robert Flis. Han har Hans Clausen. Clausen i rød forsøger at gå udenom. Ja, han hænger godt i, Hans Clausen, der er en rød hjelmfarve. Og der mister han en 5-7 meter op til Robert Flis der. Men det bliver Robert Flis, der løber med heatsejren. Robert Flis tager 3 point. Hans Clausen får 2. Christian Lund et enkelt point, og så blev det 0 point til Martin Meschke. Ja, og Robert Flis laver hans anden heatsejr i aften, og så har han faktisk lavet 3 gange æg. Så han er lidt svingende, må vi sige. Hvis han lige laver starten, så er han hurtig, og så har han kørt, men kommer han ikke fra start, så har han ikke ret meget, skulle have sagt. Christian Lund i den blå hjelmfarve laver en forholdsvis god start på yderbanen og laver et enkelt point, altså en uafgjort 3-3 til Aarstrup. Så det synes jeg var godt kørt af unge Christian Lund. Hans Clausen kommer ikke rigtig med fra start af og kæmper en hård kamp med Robert Flis i 4 omgange, men det lykkes ham ikke at køre forbi. Og så Piotr Schwitz og Jörg Pingel skal køre næste heat for Gystrup. Og så skal vi lige have nomineret de danske kører. Men det er i øvrigt således, at man faktisk overvejer allerede fra næste gang. Jeg kan se, at Gert Handberg kommer på banen nu. At man overvejer fra næste uge fra Gystrup, hvor vi også sender fra live, og lave det her system om. Det kan vi lige vende tilbage til på et andet tidspunkt, fordi det er selvfølgelig lidt forvirrende, at man ikke lige er klar over, hvem det er, der skal ud og køre de forskellige hits. Nu kan jeg se, at det bliver Chris Slabern og Gert Handberg for Brovst, og det betyder, at Gert Handberg er på inderbanen i hvid hjelmfarve. Så får vi formentlig Piotr Svist på bane 2 i grønt. På bane 3 bliver det Chris Slabern i gul hjelmfarve, og så på bane 4 Piotr Svist i grøn hjelmfarve. Og man kan sige, her er Aarstrup jo utrolig afhængig af, at Gystrup, altså Jørgen Pingel og Piotr Svist, går ind og tager nogle point fra de to borgskører. Og det er Jørg Pingel, der nu har fået den grønne hjelmfarve på, fordi de naturligvis ikke kan køre med det samme hjelmfarve, så det er altså Jørg Pingel på bane 2, og så er det Piotr Svist på bane 4. Piotr Svist har sort, og Jørg Pingel har grøn. Her i billedet, altså
Jørg Pingel. Men altså, danskerne, som vi skal holde øje med, de er i hvid og gult på bane 1 og 3. Ja, det er slet ikke så tosset, det der... Det er Chris Slaven. Det er Chris Slaven, og Gert Handberg er på vej op til at hjælpe ham. Gert Handberg er kommet op. Det er Chris Slaven og Gert Handberg. Ja, og Chris Slaven der har jo faktisk vundet hans to første heat, så han er... ubesejret og kan køre en maksimum hjem her, hvis han kan holde den her. Flot kørt. Flot kørt, han er servekørt. Gert Handberg kigger sig tilbage. Det ser godt ud. Gert Handberg ligger, men de bliver presset. Nu prøver Piotr Svist. Prøver igen at komme ind og se, om han kan gøre noget ved den her danske dobbeltføring. Der er ikke meget, der ser ud til det. Gert Handberg er alt for rutineret og smart til at få lukket af. Det bliver 3 point til Chris Slaven, 2 point til Gert Handberg, og så et enkelt point til Piotr Svist, og 0 point til Jørg Pingel. Ja, flot kørt af polakken Chris Slaven der, der absolut har gjort arbejdet i dag for Brovstholdet. Fremragende start laver han der på bane 3, og kører simpelthen ud og vinder heatet. Han har lavet 9 point ud af 9, så det må nok siges at være flot. Det er altså Chris Slaven igen i billedet. Nej, det var inde på før, det er, at der var tidligere i eftermiddags, var der et holdledermøde på hotel i Aarhus, hvor holdlederne blandt andet diskuterer at lave det her slutrundesystem om, således at man vil køre slutrunden med kun én kører fra hvert hold, så der så kun er 3 på banen i de 3 sidste runder. Så vil man eventuelt gøre det sådan, at heat 16 det bliver den bedste U21 kører, heat 15 bliver den næst mest scorende kører, og heat 17 den næst mest scorende, og heat 18 den mest scorende. Det er en idé, som er på tegnebrættet, og lad os se, om det kommer til at ske i næste uge i Güstrow i Nordtyskland, hvor vi naturligvis også sender Speedway fra. Lad os se, hvem vi skal have til aftenens 18. og sidste hit. Jeg tror, det er Frede Schütz fra Aarhus på bane 1 i rød hjelmfarve. Så er det Ulrik Østergaard på bane 2. Nej, det er på polakken. Åh ja, det er selvfølgelig Thomas Bajerski. Det er Thomas Bajerski på bane 2. Og så på bane 3 er det vel formentlig Hans Clausen. Rune Holta. Det er naturligvis Rune Holta. Så er det på plads. Det havde vi jo sådan set allerede regnet med forinden. Og så på yderbanen i gul hjelmfarve er det selvfølgelig Mirke Kovalik. Situationen er den, at Aarhus har 37 point. Borst har 41 point. Det betyder, at for at få omkørsel, så skal Aarhus tage 5 point her, og det kan ikke engang lade sig gøre, fordi at Brogst vil i det minimum få 1 point. Brogst er faktisk allerede vinder af den her Superliga-match på Aarhus Speedway Center. Spørgsmålet er kun om, hvor tæt at hjemmebaneholdet Aarhus kan komme på. Med mindre, at de udgår begge to. Ja, så kan der selvfølgelig ske noget. Så er vi helt ude i teorierne. Lad os se det sidste heat. Det er Fredersjøn, der kommer godt ind, og Hans Clausen er med. Fredersjøn og Hans Clausen, de startede ballet med at tage en dobbeltsejr. Nu ligger de op til at lukke ballet med en dobbeltsejr. Ja, det må i hvert fald siges, at de gør, hvad de kan. Men. Mirka Kovalik op på anden pladsen. Åh, Fredersjøn, det er helt ude i lukhegnet. Godt kørt. Ja, det er flot spidt i det her. Men Holta i front, han kigger tilbage og kan godt se, at han kan ikke gøre ret meget for at hjælpe Frede Schødt. Frede Schødt kører en pæn anden plads der, og hvor de kommer ud af det næste sving her, er der så et omgang tilbage, hvor det er Holta for Aarhus der i front, og Frede Schødt på en anden plads. Holta klarer det fint. Spørgsmålet er, om Frede Schødt kan holde anden pladsen. Ja, det bliver til et hæssigt sving. Mirka Kovalik prøver at holde. Ja, han holder. Wow. Jeg tror, han holder den. Jeg tror, det bliver en dobbeltsejr. 3 point til Rune Holta og 2 point til Frede Schødt. Ja, det var ikke noget, der passede Thomas Bajerski fra Brogs der med kun et enkelt point.
Men det må nok siges at være aftenens absolut flotteste heat. Rune Holter i flot stil der, og det må siges, at han er i topform i aften. Kun sat et enkelt point til, altså 14 ud af 15 point, og det tabte han i hans åbningsheat, hvor han satte et point til Østros Petro Svist. Men her er altså starten. Fred Schødt i den røde hjelmfarve på inderbanen bliver følt godt rundt der i første sving sammen med Rune Holter. Og Holter kører så efter der, i det han er noget hurtigere end Fred Schødt. Og så var det op til Fred Schødt selv at køre hjem en anden plads og en dobbeltsejr til Lovtrup. Og her igen et godt stilstudie af Fred Schødt. Får vi netop at vide af stadionspeakeren. Og det er jo selvfølgelig et stykke fra rekorden, som Rune Holter jo selv har her på Aarhus Speedway Center. Så det, der gør det hele spændende noget, som jeg kan få det til at regne sammen til, det er, at de er uafgjort nu, og vi rent faktisk skal ud og have en anden omkørsel. Så mere spændende kan det næsten ikke blive, Ip. Jamen, jeg turde ikke sige det, fordi at på stadion her i Aarhus, der står der 41-42. Nu er det blevet rettet over på stadion. Det er rigtigt, det er officielt. Det er 42-42. Så skete det alligevel den situation, og det er jo rigtigt nok. Aarhus havde 37 inden, så får de 5 point op til 42. Brogst havde 41, får et enkelt point for Bajerskis. Her har vi situationen også på skærmen. Altså 42-42. Det er første gang i Danish Open Speedway Leagues relativt korte historie, at der er en omkørsel om førstepladsen. Mine damer og herrer, det kan næsten ikke blive mere spændende. Og hvis jeg var Bent Juul Larsen, så ved jeg godt, hvem jeg vil sætte til at køre omkørsel for Aarhus, så vil jeg sætte Rune Holter på, men det kan selvfølgelig være, at han har en anden idé om det. Ja, må ikke, at det ville være et dumt valg ikke at gøre det. Rune Holter har været flyvende i aften, og er absolut det stærkeste kort, de har på hånden. Selvfølgelig har Frederik Schødt gjort det utrolig godt i aften, synes jeg. Han har kørt et perfekt heat her til sidst, og især hans sidste to heat har været fremragende. Han har ikke den samme speed og den samme fart som Rune Holter. Og for Brogstes vedkommende, der har vi jo også set gode præstationer af Thomas Bajerski. Også Mirka Kovalik har gjort det godt, og så især Chris Slabon, som er kommet ind. Ja, og de har jo også sådan en kører som Gert Handberg. Og personligt vil jeg nok sætte Gert Handberg ind her, fordi jeg tror, at Handberg er den type kører, hvis han laver starten, jamen så har han farten til at kan køre fra Rune Holter. Og sådan er det jo i Speedway-starten, det rimer på farten. Gystrup, ikke nogen stor aften, må man sige, fik i alt samlet 24 point, men der er ingen tvivl om, at vi vil få helt, helt andre takter at se fra Torsten Jørns tropper, når vi i næste uge sender fra opgøret i Nordtyskland, hvor Gystrup møder Holsted og svenske Göteborg. Og vi får netop nu at vide, at omkørsel for Aarhus bliver Rune Holter, og så ser det ud til at blive Thomas Bajerski, der skal køre for Brogst. Det er i hvert fald det, som de meldinger, vi har fået udefra. Og det kunne der simpelthen godt være for noget fornuftigt. Bajerski har lavet 9 point men, i sin starter, men Rune Holter har altså været helt suveræn. Han har kun misset et eneste point. Det var i hans første start i hit nummer 3, hvor han tabte til Piotr Schwist. Han har altså lavet 14 point i aften, og det er med til at forhøje hans i øvrigt meget høje CMA, altså Calculated Match Point Average, det gennemsnit, han kører med i øjeblikket i Danish Open Speedway League, som er på 9,10. Men generelt set, Ip, synes jeg, det har været fremragende speedway her i aften i Aarhus. Der har været nogle gode heat, og der har været en del parkørsel også, som vi har set. Men alt kan ske her i omkørselen mellem Brogstes Thomas Bajerski og Rune Holters. Undskyld, Aarhus Rune Holter. Så altså en nordmand imod en polak, og det er Aarhus versus Brogst, så det bliver lidt af en duel. Det gør det i hvert fald. Det bliver en nervepirrende gyser, vi skal ud og se. Og der er altså som sagt kun
to mand på banen, en fra hvert hold. Det er simpelthen skåret ind til benet, så benet hårdt, som det overhovedet kan være. Og Thomas Bajerski får bane 1, altså den inderste halvdel her, får vi lige igen en situation fra et af de tidligere hits. Jeg tror, det er det heat, som er med til at gøre, at det er det uheld, som vi havde lidt tidligere på aftenen. Det, man kan vel godt kalde det et solouheld, som Jørg Pingel havde i syvende heat. Dommerens 2-minutters regel er gået i gang. Og det indikerer selvfølgelig, at vi inden ret længe får den her omkørsel i gang. Og det er altså en vigtig omkørsel. Man kan sige, at Gystrup har nu 3 matcher og 5 matchpoint. Men Brovst kan nå op, hvis de får 3 point, kan de nå op på 7. For Aarhus er det lige så kritisk, eller endnu mere kritisk. De har kun 3 i forvejen, og vil meget gerne have 6 point efter i aften. Så er de nemlig med helt fremme, hvor det sneer. Så det er altså en vigtig, måske den første nøglematch, når vi engang senere på året skal kigge tilbage på Danish Open Speedway Liga. Så kan det her meget vel være et af de heats, der har været med til at fortælle historien om årets, eller om den første Danish Open. Her har vi Rune Holta i blå hjelmfarve, altså på yderbanen, hvis man kan sige det sådan. Og op mod sig har han altså Thomas Bajerski. Og jeg vil nok sige, at hvid hjelmfarve. Hvis så frem, at Brog skal vinde den her match, og det skal være Thomas Bajerski, der skal vinde det for dem, så vil jeg nok sige, at Bajerski skal altså lave starten på inderbanen der og føre foran Rune Holta. Fordi hvis Rune Holta først får en lille smule luft, som vi har set tidligere, og kommer rundt i første sving, og Bajerski mister kontakten til ham, så bliver Rune Holta meget svær at indhente. Så han skal altså lave starten på Rune Holta for at kan vinde det her heat. Og så skal han holde tungen lige i munden, for han er altså meget, meget, meget hurtig i aften, Rune Holta. Ja, det er et rigtig godt kort, så Aarhus har til at eventuelt at tage hjemmesejren her i denne her spændende omkørsel. Men en mand som Thomas Bajerski har jo også gjort det godt, og der er ingen tvivl om, i sådan en omkørsel som den her, der kan alt ske. Man finder de ukendte reserver frem. Alle holder vejret på Aarhus Speedway Center, mine damer og herrer. Omkørsel om sejren. Ja, Bajerski på en god start, men Rune Holta kommer på yderen. Rune Holta kommer forbi som svævende. Og som jeg var inde på tidligere, så bliver det svært for Thomas Bajerski at nå op til Holta. Ja, nu er men han søger godt ud mod yderbanen, Thomas Bajerski, for at få noget belægning at køre i. Men læg mærke til den rolige, stilrene kørsel, Rune Holta viser sig. Iskold nordmand. For at sikre Aarhus en hjemmesejr, der var lige ved at smutte for et par helt siden. En omgang tilbage, og der er vist ingen tvivl om, at det bliver en sejr til Aarhus. Det er vist kun en maskinskade, som kan stoppe Rune Holta nu. Han kigger sig lige over skulderen, og det er Bajerski, og der er en 20-30 meter ned til Thomas Bajerski. Her kommer sejren til Aarhus og Rune Holta. Ja, flot kørt. Og det med et punch i luften der, og han hilser på Brovstes. Ja, ganske kammerat i hilsen. Der var altså ingen tvivl. Rune Holta var absolut dagens mand her på Aarhus Speedway Center. Både den højeste scorende, og altså også den mand, der virkelig kunne gøre noget ved det, da det for alvor galt i forbindelse med denne her omkørsel. Her ser vi starten, og Rune Holta ude for yderbanen, jamen han laver altså rent. Prøv at se, hvordan forhjulet svæver der i luften hele vejen ned til første sving. Bajerski presser på, men er langt fra lige så hurtigt ned i sving som Rune Holta. Og som vi kan se, Rune Holta er jo en lille speedway-kører. Han vejer ikke ret meget i, hvor han kører så med nu lidt andre gearinger, end de andre gør. Han har altså utrolig meget fart på cyklen, når han først er i front. Men når man har en størrelse som Rune Holta, så kræver det jo også lidt mere teknik. Der er ikke så meget tyngde. Det kræver meget teknik, om man er stor eller om man er lille, men det er klart, at når banen er, som den er herude, når den begynder at blive lidt til den glatte side, jamen så er de små kører
helt sikkert meget hurtigere, når det er, de kan få de lidt mindre gearinger på, altså så cyklen den render stærkere. Men, altså ingen tvivl om det, de skal stadigvæk være dygtige speedway-kører. Det er ikke kun at være lille, fordi sådan en kører som Rune Holtz er utrolig dygtig til at sætte hans hjul i linje, altså forhjul og baghjul, så han ikke skrider med baghjul i udgangen af svinget. Her har vi ham, dagens mand på Ovtrup Speedway Center, Rune Holta, scorede 14 point i det ordinære, og så klarede han også lige omkørselen og sikrede altså sit hjemmehold her, hvor han går sammen med Frede Schødt, sikrede han altså sit hjemmehold en tiltrængt sejr her på Ovtrup Speedway Center. Men masser af god speedway har vi set. Vi skal da lige et smut ned i Ryttergården. Axel Jepsen, du er holdet for Ovtrup, det vindende hold. Der var kamp lige til stregen. Ja, det kan vi vist godt sige. Det var bare en kanon ved i løbet her. Og alle sammen de kæmpede, skulle sige, en vis del ud af bukserne. De var bare rigtig godt kæmpende. Du lyder som en rigtig tilfreds mand. Ja, det må nok sige, fordi vi kæmpede meget hårdt med at komme i gang her på sæsonen her. Og nu lader jeg til, at vi er kommet rimelig i gang alle sammen. Var det jeres mål for i aften? Det var selvfølgelig at vinde, men havde I troet på det? Jeg vil nok sige, at altså, 2 point kunne opbruges, men 3 har vi håbet på. Jeg vil sige håbet på. Tak. Ja, de er jo besindige, jyderne. 2 point vil vi da gerne have, men 3 havde vi selvfølgelig håbet på. Ja, naturligvis havde de da det. Axel Jepsen, som sammen med Bent Juhl Larsen altså kører Ovtrup. Et stort tillykke til dem. Og så lykkedes det altså. Men det var altså lige ved at smutte for dem, hvis man bare ser et par hits tilbage. Men sådan er det jo. Dejligt spændende og en ordentlig lufttur til Rune Holta, da han har sikret sig de 3 vigtige point. Ovtrup, mine damer og herrer, skal vi give dem en hånd. Frede Schødt, Hans Clausen, Hit Pedersen, Rune Holta. Her har vi det vindende hold, Frede Schødt, Hans Clausen. Her var det Rune Holta, der fik et håndtryk. Med nummer 2 er det Hans Clausen, der står og peger op mod kameraerne. Med nummer 6 er det Steven Andersen, der fik et håndtryk her. Med nummer 5 Christian Lund. Og med nummer 3 Kim Pedersen. Og der er selvfølgelig lidt blomster. Og måske en kølig fadøl bagefter ovenpå en god og spændende speedway aften her i Ovtrup. Igen Rune Holta sammen med Steven Andersen. Masser af tilfredshed og glæde i den lejr. Men situationen er jo så den, at Holsted stadigvæk fører Danish Open Speedway League. De har 8 point efter 3 matcher. Men nu er det i hvert fald, at de begyndte at røre på sig i den nederste del. Slangerup på anden pladsen med 7 point for 3 matcher. Og så vidt jeg kan se, jeg ved, der bliver lige regnet på det. Vi får forhåbentlig stillingen om et øjeblik. Så skulle vi have Brovst og Ovtrup nu op på 6 point hver. Göteborg har 5 point efter 3 matcher. Og Gystrup har også 5 point efter 3 matcher. Så alt i alt, så kan man sige, at og Herning naturligvis også 5 point efter 3 matcher. Alt i alt, så lader det altså til, at Danish Open, det bliver mere open, end man egentlig havde regnet med. Det kan blive meget, meget spændende, det her. Alt kan ske nu. Det er en spændende liga, og en spændende sæson, vi går i møde, og det er jo klart, at som Axel Jepsen, holdleder for Ovtrup, var inde på, jamen nu er hans hold kommet i gang, og det er jo meget afhængigt af, også når man kører sådan noget parspeedo her, alle er afhængige af hinanden. Fordi du kan have nogle topkører på et hold, som gør det godt, men det nytter ikke noget, hvis de ikke scorer i bunden. Det er utrolig vigtigt, at bredden er med os, og det må vi sige, det har Ovtrup fået i aften, selvom det så ud til i starten, at Brovst var det stærke hold. Brovst, som havde de 2 polakker, som gjorde det fantastisk med 2 dobbeltsejre i deres første 2 hit. Men så vil jeg nok sige, så begyndte de at hænge lidt i bremsen, og det tror jeg var det, som gjorde, at Ovtrup kom så godt tilbage. Lad os se, om vi kan kalde stillingen frem. Den har vi nemlig her, så kan vi se det, så er det officielt, at altså Holsted fører stadigvæk Danish Open Speedway League med 8 point for 3 matcher, Slangerup 7 for 3. Brovst er nu op på tredjepladsen, de har 116 matchpoint, og derfor er de på tredjepladsen med 6 point for 3. Ovtrup har også 6 point, men kun 103 hitpoint. Herning 5 for 3, Göteborg
5 for 3, og Gystrup også 5 for 3. Så der er altså kun 3 point mellem top og bund. Alt muligt kan ske, og næste uges match, det er jo altså i Gystrup, hvor Gystrup, Holsted og Göteborg mødes. Det er næste onsdag her på DK4. Og med billedet fra Ryttergården og dagens mand på Aarhus Speedway Center, Rune Holta, ja, så er det Ib Søby og Jakob Olsen, som siger tak for i aften, og på genhør fra Gystrup om en uge.